Bye.
like it. We'll be right back.
you say a word, cause I've heard it all. You were just a pain when you felt it all. Oh. Something tells me that I won't miss it. It's the first time that we can't fix it. It's irreversible damage done. The thrill is gone. Ooh, baby, I ain't no one like you. You chose to keep the truth inside. Ooh, baby, gave my all to you. All you did was sell me lies. Something tells me that I won't miss it. It's the first time that we can't fix it. It's irreversible damage done. The deal is gone. Velkommen til alle sammen og pænt god aften. I aften der skal vi se Serpent Gaming imod Copenhagen Flames, og jeg har Timo med mig i aften på det her eventyr i Riften. Velkommen til. Tak for det. Og velkommen til dig også, selvfølgelig. Ja, tak. Tak, tak. Hvad så, hvad tænker du lidt om det nu? Nu snakker vi lidt om det meget, meget kort, lige inden vi kom på. Vi har jo lidt nogle forventninger nu. Nu ser vi jo et rimelig stort og meget stærkt hold i aften. Copenhagen Flames må man ikke tage fejl af. Med flere meget store spillere, både jamen, nogen, der som sågar også har været på den professionelle scene, kan man sige, i forhold til Grisen eksempelvis. Ja. Som altså, også. Ja. Som du selv siger, altså, jeg forventer umiddelbart en 2-0. Mm. Og det er blandt andet, som du selv siger, baseret på det her med, at vi har de her spillere, som vi har set performe igen og igen og igen. Mm. Og så også bare, hvis man kigger på standings, altså man er ikke i tvivl. Flames, de har tabt to maps, tror jeg. Mm. Og altså ikke engang game, ikke engang, hvad hedder det, serious, men bare to games. Og på den anden side, der har vi Serpent, der har vundet et enkelt game. Ikke en serious, men bare et enkelt game. Mm. Og som du selv siger, med både Grisen og folk, som vi også kender fra, hvad hedder det, fra sidste season, så for eksempel Raxon og Stille. Mm. Altså det er jo ikke, det er virkelig noget af en... Det er noget af en opgave, som Serpent Gaming har fået for sig i aften i hvert fald. Meget. Også, vi har også set meget til ham der Kex Challenger toplaneren der. Ja, er heller ikke en, og man skal børste imod hårene i hvert fald. vi har selvfølgelig også på Serpent Gaming, der har vi fået byttet lidt om. Normalt så har vi jo Urban Legend i Jungle. Den her gang, der ser det altså ud sådan, at Imperius, han er stand-in nu her i toplanen. Så har vi Flanko, som normalt er i toplanen. Han er blevet smidt i skoven. Mm-hmm. Lander stadigvæk i midlanen, Rangoth på AD carry og Revo som support. Mm-hmm. Og som du selv siger, Kekt er jo challenger, og jeg ved faktisk ikke, hvad Imperius han ligger lige i øjeblikket, men, mm-hmm. Men han er altså blevet smidt til i toplane til fordel for Flanko, som mm-hmm. altså har spillet toplane de andre gange, og mm-hmm. har ikke haft de nemmeste lanes, men har stadigvæk formået at lave et par ting eller to. Mm-hmm. Også blandt nogle af de der, hvad hedder det, er de lidt større spillere, vi har set i LCD. Så umiddelbart, der forventer jeg mig egentlig en god slat af Captain Imperius, eftersom de har valgt at sætte ham i toplanen kontra Flanko. Jeg er også spændt på at se, jeg har heller ikke set Imperius spille før. Og vi, som du selv siger, ikke, vi ved ikke rigtig, hvor han ligger henne, fordi han, der står provisional, så ja. hvordan han står i forhold til Kex, ved jeg ikke, men som udgangspunkt vil jeg helt klart give Kex op af hand. Han har, sikkert. Altså han et er, at der står, at han er challenger, det er en ting. Men andet er, hans performance, når man har set ham spille til gengæld, er også noget helt for sig selv. Så jeg er spændt på at se, hvad der kommer til at ske, når Flanko har taget jungle i stedet for Urban Legend, som så ikke har haft mulighed for at spille i aften, og så Imperius, som så er røget på Flankos position top. Hvad der kommer, om det kommer til at skabe noget forvirring for dem, eller om man faktisk måske skulle gå hen og tænke, det virker. Ja, altså, det bliver spændende at se, og som du selv siger, så når vi ikke ved så meget om det, så er det jo bare ikke, der er ikke så meget at gøre udover at vente og se, men altså,
Kægt har jo også vist, at han kan igen og igen og igen. Og det viser sig også lidt i hans picks. Altså, han er meget til de her aggressive champs. Blandt andet GP, Camilla Fiora har vi set ham spille, men også Nar. Men som, altså, han er jo også stadigvæk playmaker. Så man kan ikke være i tvivl om, at altså, han vil gerne smadre nogle folk op i den toplane der. Det samme Stylle har også været på nogle aggressive junglers på det seneste. Især Kindred og Kane har været rigtig meget op at se, eller op at ringe ved ham. Og ja, altså. Så vi sagde før, jeg forventer en 2-0 sejr til Copenhagen Flames, men hey, altså, hvis tre games ud af det, så er jeg jo ikke... Det er jo ikke, hvad hedder det, UF'en hedder det. Nej, overhovedet ikke. Jeg har det sådan, jeg er rigtig spændt på at se, hvad vi kommer til at se fra Revo. Revo har jo også nogle kendte sjove picks, men nu prøver jeg sådan at bevæge vores vision, skulle jeg til at sige, haha, til dem, der fangede den, ned mod botlanen. Jensen Junior har vi set lidt, og det hedder sig, at han skulle være, som vi snakker om sidst, vi var så, eller så heldige at få lov til Cast Flames også, skulle måske være det nye, hvad skal man sige, i gåsøjne talent, hvor man så, at de relyede rigtig meget på, at han fik blandt andet lov til at spille en, hvis jeg ikke husker galt, var det en Yasuo? Ja, han har vist også spillet 6 nu her i sidste game, kan det ikke? Ja, det tror jeg, du har ret i. Jeg mener faktisk, han spillede 6 i sidste game, vi så i hvert fald. Jamen, det mindes jeg også, og jeg vil godt tænke mig at se, om de faktisk har tænkt sig at prøve at spille de ressourcer den igen, eller for den sags skyld, give ham lov til at prøve at lege med noget forskelligt. Jamen, altså, der kom jeg så bandet. Det var ordentligt. Men nej, altså, som du selv siger, også det her med, at han har fået lov til at få nogle ressourcer, og han spiller nogle af de her lidt uorthodoxe picks. Altså, vi har jo det er ikke, fordi vi ikke har set Yasuo i Botland, heller ikke internationalt spiller, samtidig også med 6. Men han er altså også meget til de her traditionelle AD carries, som for eksempel, altså, der spiller meget Ashfield og Sivir. Så det er jo heller ikke... Det er jo også noget lidt mere, men altså, han har jo performet stort set hver eneste gang. Og igen, jeg forventer ikke at se et Copenhagen Flames, der... Altså, jeg forventer at se noget rent League of Legends i aften i hvert fald. Det gør jeg også. Og noget, jeg faktisk også gerne vil... Nu har vi så set de første 4 bands, men noget, jeg gerne vil lægge sådan rimelig meget øjnene over imod, den der Alistar der. Ja. Der bliver blandet ud for Flames, kommer som en surprise for mig, fordi det er en af de... I min bog i hvert fald, ud fra hvad vi har set grisen spille meget af i... Jamen, lige siden The Day of the Dawn, skulle jeg til at sige. Ja. Har jo været sådan en som Alistar. Så jeg kunne faktisk allerede nu godt forestille mig noget a la Pyke komme ind ja, på racen. Ja, det har vi jo i hvert fald også set ham på. Men jeg tænker simpelthen bare, at det er et respekt bag over for Reaper, fordi Reaper har også vist sig som at være rigtig, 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 rigtig habil til netop især Alistar for eksempel. Både Alistar og Rakan. Jeg ved ikke, om de får lov til at få Rakan. Jeg kunne forestille mig, at deres prioritet ligger lidt mere på de her damage dealer, som for eksempel Akali. Og igen, altså, jeg ved ikke helt, jeg kunne forestille mig, at de vælger at smide et godt matchup over til blandt andet Kex. Netop lige præcis på den her Aatrox. Stylle, jeg tænker også, det bliver noget, måske noget Kindred, måske noget Kane, det er jo det, vi har set på seneste i hvert fald. Og også noget, som han har virket relativt, eller meget sikker på. Skarner vil heller ikke være et dårligt valg, kan man sige. Også, altså, han er også S-tier i det øjeblikket, der er slet ikke nogen tvivl om. Oha. Ja, lige præcis. Poppy bliver også spillet meget nu her. Q, ved jeg. Jeg har ikke set det pop så forfærdeligt meget af nu her i competitive play på det seneste. Men nu må vi se. Ja, men jeg er lidt spændende. Hun kan jo teorien også godt flexes lidt jo. Hun har jo set, det har heller ikke været gået helt... skulle til at sige... Det er ikke helt unormalt, at hun også godt kan risikere at være i supporten. Det er ikke ofte, man ser det, men det er sket. Ja, det er det. Og især var det sidste season, eller for 2 seasons siden, vi så det meget i hvert fald. Er for Sylvan, der roamede hun godt nok dernede. Hold op. Og så også det, vi ser Morgana komme ind efterfølgende, i forhold til de her med Black Shielded og med Bindings. Og så ser Giovanni ind. Og måske egentlig også et rimelig godt svar igen, tænker jeg. Ja, altså det, jeg tænker heller ikke, der er noget i vejen for det. Og de viser heller ikke, altså, nu har vi i hvert fald fundet sådan, de core components, og det er jo ikke, Korg er ikke sådan. Jeg havde egentlig lidt håbet på at se måske hans Ryze eller hans Talia, men hans Korg er heller ikke, det er dejligt gang imellem. Men Corgi er også generelt en lækker champion. Ja, lige præcis. Og hvis han kan holde sig op imod Hylander, så altså, det tænker jeg sagtens, han kan. Og så har vi set ham lave nogle imponerende plays på den her Corgi, også bare generelt. Tænker også, Corgi er et relativt safe pick, fordi Akali kan både være top og midt.
Så og et eller andet sted at tage Corking ind her gør også lidt han både i forhold til med altså med hans Valkyrie W ind her eller når han har package for den sags skyld har mulighed for også at kunne skabe noget distance hvis det er hun prøver at komme ind og lave home plays. Nu hvor hun har så meget utility, hvad hedder hun og Carly. Så det er egentlig et rimelig godt safe pick også synes jeg. Men også strong. Ja, lige præcis. Og altså lige nu lige hvis vi lige skal løbe bands ned igennem her så bliver det Varus fra Flames og det bliver Kaiser fra Serpent Gaming, jeg blander hele tiden rundt i dem, det er meget tag eller meget af det ser her vi bander nu her. Vi har både fået taget både, som du selv siger, jeg så fra Jensen, jeg forventede ikke at se det. Men altså både Quinn og Varys, Tristana, Kaiser og måske endda også Ezreal eller Sevier for at få pinchet Jensens lidt. Jeg forventer det, men jeg tænker, det er noget i den stil, de overkører lige i øjeblikket. Ja, jeg havde håbet på den. Jeg havde virkelig håbet, men igen, nu snakker du blandt andet om Ezreal. Ezreal kunne jeg godt ellers have forestillet mig, at ville have været valget fra Copenhagen Flames-sagen, netop fordi, at han har en relativt safe laning phase. Også i forhold til Morgana med binding, så er det ligesom muligt for at komme dodget udenom, eller Sejuani's Glacial Ultimate også. Så det havde ikke været touchbane. Jeg havde faktisk forventet, at det var det bane, vi ville have set. Ja. Soraka. Sidste sekund skift fra grisen. Det bliver Poppy i jungle nu her. Jeg glæder mig til at se. Jeg tænker måske, det bliver noget som en Ezreal, vi ser nu her fra Jensen. Så det vil i hvert fald ikke mening, med mindre Rengar tager det væk nu her. Det kan selvfølgelig også være en masse andet, men jeg forventer at se, at det bliver Ezreal, hvis det er, at de ikke logger det ind over fra ærlig på overfra Serpent Gaming side. Hvad tænker du? Tror du, det bliver Poppy Jungle? Kunne det i teorien være Aatrox måske? Det tænker jeg ikke. Jeg tænker, at de smider kicks på Aatrox, og så holder stille på Poppy Duty. Mm-hmm. Umiddelbart er min... det tænker jeg, det vil ikke give mening for mig at se andet end det. Begynder så småt at have, hvad for de her comps på plads, det bliver for... Hvad hedder det? I top lane bliver det Renekton fra Imperius. Den er jeg spændt på, fordi Renekton, han er gerne sådan lidt en coin flip champion, synes jeg. Ja, enten så går han 12-0, eller så går han 0-12. Ja, præcis. Det plejer gerne at være en af de to ting. Ja, lige nøjagtigt. Og hvis han ikke får mulighed for ligesom at virkelig at få snowballet sin lane og komme rundt, så er det ligesom om, han falder relativt hurtigt af. Synes jeg i hvert fald, i forhold til sådan en som Aatrox for eksempel, hvilket jeg synes personligt er kun bliver stærkere og stærkere og stærkere efterhånden, som gamen progresser. Og det samme med Poppy også, at de har lidt mere, hvad skal man sige... De har ikke rigtig noget sådan, de kan falde tilbage på. Nej, og altså... Jeg ved ikke helt, om jeg er vild med den her Renekton. Jeg kan godt se ideen i den. Og især det her med, at du kommer ind på backline, hvis det er, du kommer ind fra Serpent. Men jeg er lidt bange for, som du selv siger, det her med, at det er lidt for aggressivt. Især fordi vi ved ikke helt, hvor Imperius han ligger og kicks er sådan virkelig, virkelig habil toplaner. Meget. Så jeg kunne ikke forestille mig, at vi ser ham give et early kill op til Imperius. Hvor du, altså vi vil gerne have Renekton virkelig skal smide noget damage ud i early game. Og umiddelbart der ser jeg, altså den toplane, selvom det bliver den her Renekton fra Imperius gå i favør af Kex, men det kan være, at det er et S op i hjernet fra Imperius. Men det betyder altså, at vi har begge comps locked. Så det er fra Serpent Gaming, der er det Renekton i top, Sejuani i jungle, Akali midt, Jhin som er det carry, og Morgana som support. Og vi har jo så på Flame-siden, der har vi jo så Aatrox top, så har vi Poppy jungle, Kork i midt lane, og Sire og Soraka i bot lane. Jeg glæder mig også til at se, hvad flanker han kan nu her. Vi har jo primært set ham i jungle, eller opmindskyld, i top lane. Og jeg ved ikke, hvor sikker han er på den her jungle, men... Altså... Sejuani kan man aldrig rigtig gå helt galt med. Og hvis han kan finde nogle clutch engages, altså så... Men jeg tror, det bliver virkelig, virkelig svært især, fordi du har både Sire, du har hendes Featherstorm med hendes, hvad hedder det, hvor hun bliver untargetable. Du har en Poppy, der er hurtig til at kunne komme ind i sammen med hendes W. Jeg er faktisk ikke helt på sikker, hvad det hedder. Hvor du altså både kan stoppe, Akali, Sejuani og Renekton, der kan dash ind i hovedet. Så de får svært ved at komme ind til backline. Både Rexxer og Jensen burde egentlig have relativt meget distance til at, eller undskyld, burde have relativt meget rum til at få lov til at lave de her, eller pumpe en masse damage ud, og det kunne altså godt gå hen og blive et problem for det.
for Serpent Gaming, især fordi at den her pop picket tidligt, og resten af kampen fra Serpent Gaming side blev picket relativt sent. Den første der kom, det var Carlis og Renekton og Sejuani, altså valgt ind i den her poppy. Mm. Jeg ved ikke helt, jeg glæder mig til at se, hvad de kan få ud af det, men jeg tænker umiddelbart, at hvis vi ser på det, så tænker jeg helt klart, at det er Flames, der kommer stærkest ud af draft phase. Det vil jeg også give dig ret i, fordi jeg har også, når jeg ser på de to drafts, som vi har fået her, så ser jeg, at Serpent Gaming bliver nødt til at putte rigtig mange ressourcer i deres top lane for at få den her Imperius-serie til at poppe off på den her Renekton. Ellers så vil jeg jo, som du selv siger, sige, at jamen, så går den altså til Kicks på Aatrox. Altså, han er mere reliant, han har CC'en til det, han har sin revive, altså han har så mange tools at gøre godt med i forhold til Renekton. Og som vi snakkede om, ikke, at Renekton er jo gerne en champion, som er sådan, i min bog i hvert fald, lidt en coin flip champion, så, som du selv siger. Enten så popper du fuldstændig off, eller også så ender du faktisk lidt med at være det her tredje hjul. som man nu kan sige det, ikke? Den tredje hjul på trillebøden. Ja, lige præcis. Og så jeg kunne godt mistænke, at der kommer til at blive puttet rigtig mange ressourcer i toplane, hvilket et eller andet sted, tror jeg ikke personligt, kommer til at være et problem for Copenhagen Flames, eller for Kicks i toplane. Nej, det... især ikke post level 6. Nej. Fordi selv hvis du putter en masse ressourcer ind i Kicks, og det er, han når at få poppet det her ult, hvor du burde altså ikke kunne få lov til at se i starten. Du har selvfølgelig både en power W og ult og E fra Sejuani, men jeg tror simpelthen ikke, det er nok til at kunne få Kicks poppet så hurtigt, han ikke kan få lov til at ult. Og med Nej. Det samme, han så bliver poppet derfra, så har du det her med, at han bare kan løbe under tower, mens hans passive stadigvæk er i gang. Så det er... Jeg ser ikke det her Renekton pick som måske det bedste pick, men som jeg sagde før, altså det kan være, at de har et S op i ærmet, så du må vi se. Ja, ja, vi har jo ikke set, ham spille før, og generelt heller ikke Renekton, så vidt jeg husker, har vi vist heller ikke set før nogensinde i LCD. Så det kan jo godt være, at det er et eller andet hidden pick, som han bare er fuldstændig exceptionelt god til, den kan Imperius. Men det er svært at sige. Smurf. Hvor han spiller Renekton only. Okay. Han ligger faktisk der, jeg ved ikke, han ligger challenger på den account, tror jeg. Nej, jeg ved ikke, penge det. jeg aner det heller ikke, for at være helt ærlig. Svar skyldig, jeg ved det ikke. Men han vælger i hvert fald at køre med press to attack, så det må jo være, fordi han vil ind og prøve at se, om han kan få duelleret den her kicks i hvert fald. Jeg er meget, meget spændt på at se, hvordan han spiller så ud i toplænen. Ja, og nede i botlane, der har vi altså grisen på Soraka. Andet pick. End, ja, lidt atypisk, han, ja. Ja, især for grisen. Det er ikke, ja. Det er ikke lige dem, han spiller mest af. Vi har set ham, som du selv siger, meget på Pike, og vi har set ham meget på Alistar. Også Braum. Altså nogle af de her playmaking champions, hvor Soraka ikke den helt store playmaker, hvis man kan sige det mildt. Jeg tænker, at han bliver lidt af en shieldbot underlagt Jensen i det her game. Måske endda også Blackson, hvis det er, han overstepper en gang imellem. Må jeg også se, at grisen har valgt at køre med cleanse. Og det er ikke engang, fordi han er unsealed spellbook. Så han kører med cleansen fuldt ud. Et eller andet sted måske heller ikke helt tosset. Man kan sige, at de har meget single target CC og med follow-up muligheder. Altså både i forhold til Revus Binding. Vi har Deadly Flourish fra Jhin. Og vi har Glacial Ultimaten fra Flanko på Sejuani'en og sådan noget. Så måske egentlig heller ikke helt tosset. Og det er jo ikke unormalt. Det er jo ikke uendt, da man ser, når der er en Soraka, hvem det er, der som regel gerne skal dø først. Lige så der er det måske ikke tosset. Altså, vi har set, som du også selv siger, både Rexon og Grisen på Kling. Altså, vi ser den jo ofte, når det er, at Johnny er indblandet i det her. Jeg tror faktisk måske ikke engang, det bliver spottet. Bliver det spottet? Ikke nej, lige umiddelbart, nej. Der spotter dem umiddelbart. Men altså, ja, som jeg sagde før, det her med, at som du selv siger, de har meget, meget CC, især med Morgana nede i botlane, og efterfulgt af Gen W. Der er rigtig meget, så hvis den bliver fanget én gang, især med det her pick potential, som Jhin han tilbyder, så er du altså død. Og det negater han jo ufattelig meget med det her cleanse. Også det må man sige. Raka ult og Renekton, hvad hedder det, W. Sådan. Så jeg kan meget godt lide den adaptation fra grisen. Ellers er ikke det helt store. Jeg kan virkelig gøre det her med. Hvis stiller han til at starte både op i top lane, så han kan slå nogle ting og fange dem. Jamen jeg tænker også i min bog, så læser jeg det som værende, at han gerne vil have midt- og botlane pressure, og det er der, han vil lægge sit fokus. Ja.
umiddelbart. Og så modsat i forhold til Giovanni med flanker, han ligesom vælger at få sit store leash i botlane i forhold til måske at gå for top og midlane priority, eller ikke priority, hvad hedder det, fokus. Ja. Men jeg ser heller ikke Sire Soraka som en kill lane til gengæld. Nej, ikke ikke det helt store, men igen, Sire vil også gerne have de her tre items, men hun begynder sådan rigtig at få fat i noget. Mm-hmm. Til gengæld, så hvis det er, at du bliver ramt af et andet fra enten Rangos eller Rebo, så fuckede det her både W fra Jet, men samtidig også både Binding fra Rebo, så er der altså mange sekunder, hvor du lige pludselig bliver stående og ikke rigtig får lov til at gøre noget. Uha. God trade fra Burn. Ja. Rigtig, rigtig god trade, så god positionering også her fra Creams. Ja, måske ikke en... Altså, ikke en trade, som jeg havde regnet med, at Flames ville vinde til at starte med. Især når du har den her Soraka, der så kan så tage en fire frontsvæl. En heal. Til gengæld så ser vi op, Poppy sniger ind her. Spørgsmålet om det koster en flash og en heal for Rengo. Ja, det var som du selv sagde, det her med det her bot pressure. Fordi han kommer hurtigt derned, når han er i gang med sit clear. Det koster altså også et gank i toplane, højst sandsynligt fra flanko op på Kex. Imperius er ikke udbart i position til at være der, hvor han skal være. Eller han skal langt frem. Ja, det er han godt nok også, det han bliver ramt her af stunnen fra Permafrost, men spørgsmålet er, hvad der skal ske her. De køber måske lidt tid på cooldownsen her på, Rankton, flash for flashen her. Lidt questionable fra min side af, må jeg så lige have lov at sige hurtigt. Hvorfor i alverden Imperius vælger at flash den her, fordi at flanko ligger op med kuglen. Kuglen er kommet ned. Den er secured, og han er død. Jeg kan godt forstå, at leadet gerne vil give sig over til Imperius. Men... Ja, men alligevel også, det er lidt underligt fra Kægts side også. Det her med, at han ved, at han er død. Ej, han CPH'er direkte igen. Kommer ind igen. Og så Permafrosten, der får lov her. Det er faktisk to gange, han har været død nu allerede, Kægts. På de første, næsten fire minutter. Altså, det er også godt, at vi ligesom... at de lytter til det, hvad vi siger inde i gamet, og så, altså, så vælger de at tage det til sig og gøre det helt modsatte. Så det er jo ganske udmærket, at vi har siddet og praised Kægts nu her og givet ham ind i det her kamp. Og det har han altså slet ikke fået lov til. Der er to kills nu her. Begge to er ved toppen. Super proactive flanker her. Virkelig lækkert. Meget aggressivt. Det er virkelig lækkert at se på. Mm-hmm. Men også lige sådan hurtigt. Og det er faktisk også noget, vi ikke har set ret meget af. For det første, et af summoners spell punishment i forhold til toplane. Men to er også return ganket på toplane efter TP'en er heller ikke noget, man har set så meget til. Vi kommer ind her også. Super lækkert silence efterfølgende sammen og får lov til at få killet her på Rank Oath. Men samt TP'et kommer ind, og så får vi faktisk et kill mere på Imperius. Han når lige at nubber lige og siger joink. Og napper lidt af den for sludderne af Rebo. Imperius er allerede nu her kæmpe stor. Han er 700 guld foran, vi er 4 minutter indgame. Det er virkelig, virkelig meget guld, han er foran den her stakkels kæk, som vi snakkede før. Så umiddelbart, hvis det her det fortsætter, så ser det altså grumt ud for flanko, eller undskyld, grumt ud for... for Copenhagen Kicks. I hvert fald i topside, ja, lige præcis. Ja, vi er også lidt overrasket, fordi han lægger altså med boot til 3 longswords nu her. Det er altså ikke en Rennington, du har lyst til at bully med, og skal gå ud og duellere svær mod svær, skulle jeg til at sige. Spørgsmålet er til gengæld her, hvorvidt om Kicks han faktisk ender med at gå ned igen. Vi får Permafrosten ind, og han får faktisk en kill med. Han er faktisk 3-0 allerede på nuværende tidspunkt i Imperius. Det kan godt være, det ikke er CS'en, der trækker ham op, men det gør killsene da i hvert fald. Ja, det må du nok sige. Igen allerede nu her 1000 guld over til Imperius. Shit, jeg ved ikke lige, jeg havde overhovedet ikke set den her komme, især ikke det her med, som du selv siger, return ganket. Det er noget af at jungler 101, når det er, at han har været op i toplane en gang, og han har brændt begge sine, eller i hvert fald en af sine summoners, han TP'er igen tilbage igen, lige efter, hvor de stadigvæk har set flanko gå tilbage igen på den her Sejuani, så bliver han altså punished med det samme igen, fordi han TP'er midt ud i lanen. Det er sindssygt aggressivt, og allerede det her, det kan altså godt være, det har tillidet Kex en lille smule. Mhm. Ja, det er ikke utænkeligt, at han måske er blevet lidt berørt af det. Nej, det er jo i hvert fald godt virkelig en lille smule sådan, synes jeg. Ja, det er sjældent, vi har... Det er sjældent, jeg har set Kægt gå 0-3. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har set gå 0-3 i løbet af de første 6 minutter. Det er helt uhørt, tror jeg. Ja, og man kan også sige, i forhold til toplane matchup lige nu går det så godt nok voldsomt meget i favør til Imperius, men man må heller ikke glemme sådan en som
Og det, er begge, det gælder både Aatrox og Renekton, for den skyld. Det er begge to mulighed for både at have short og long trades, altså extended trades. Ja. Og når man så står med begge muligheder åbne, begge spillere her, ikke, rammer han level 6, vi ser overlændet til gengæld. Spørgsmålet er så, hvorvidt han får lov til at få den. Er der svært at få lov? Oh, han når faktisk måske at komme ud her. Kicks, der er ikke nogen sammen, der spiller sig op på en PvS heller. Han bliver chaset på den. Bliver chaset på den, men det kommer så at komme væk fra det her i top lane. Ganske mange spillet er kægt, men stadigvæk meget aggressivt i forhold til, hvad man måske lige skulle regne med, når det er, han står så langt frem i lane. Det er farligt at være botlane lige nu for Copenhagen Flames. Ender med at få en flash her, samt Prison kommer ind og bliver ramt. Glacialen, der også bliver ramt, men til gengæld bliver cleanset fra grisen, og ikke noget, der sker yderligere. Et rigtig fint countergank her også for Style. Ja, og de får så brændt både eller tre summoners, som skulle heal fra Jensen, og begge summoners fra grisen, så det ser så rigtig, rigtig fint ud for Serpent Gaming lige i øjeblikket. Det er virkelig imponerende. Ja, jeg er også ærligt meget overrasket over, hvor proactive de er, og specielt Flanko. Jeg synes virkelig, at han formår at komme rundt på mappet og få meget influence. Han har været mid lane, han har været top lane, nu var han bot lane, fik også sågar lov til at komme helt ind i lanen. I de her laning brushes, det, han får godt nok lagt noget pressure på Flanko. Det synes jeg, det skal han eddermame. Ja, der skal jeg altså klappe på skulderen på, det eddermame godt. Ja, og, men altså, hvis man kigger på botlane, uden at kigge på den der toplane, der bliver massivt molestreret af den her. det er virkelig voldsomt. Men hvis man kigger på botlane, der, selvom vi har set relativt meget, eller meget presence fra Flanko også nede i botlane, der er altså det her en assist på Jensen, og også cirka 25 eller cirka 20-25 CS i begyndelsen til Jensen, nu hvor Rangert er gået tilbage, og Jensen så det spørgsmål, hvem der ender med at få den her op til gengæld. Man siger gerne, at countergænket plejer at være stærkest. Nu vil vi prøve at se, hvad det ender ud i. Vi ser en ultimate, der er blevet poppet her på Keks her, samt muligheden for at regenerate, men de får en rigtig god slow ind, og samt en heal her fra grisen i baghånden. Men man siger gerne, Counter-Guy er stærk. Vi ser til gengæld op flanker, men packagen er ind under tavret, bliver de godt nok skudt ind under, og shutdownet går over til Raxxon. Spørgsmålet er, hvorvidt om de når at fortsætte langsomt. Hylander når at komme op stille og roligt. De vælger at gå efter tower-divet. Når at få et kill her også over til Kex. Men nu må vi prøve at se, om det er the pick-up party, der kommer op her på Hylanderen. Han bliver faktisk ved med at fortsætte deroppe af. Jeg ved ikke lige, hvad han har gang i her, eller med at flashe sig selv ind i døden. Og ender med, han får faktisk et kill, altså et for et trade her. Men voldsomt aggressivt flash her til gengæld. Det kunne meget nemt have gået galt. Ja, virkelig. Jeg undrer mig lidt, da han flasher ind, især fordi du ved, at hvad hedder det, Stille på den her poppy, altså har mulighed for at break alt det her med den her steadfast presence. Så questionable, ja, men et kill over til Hylander. Jeg tænker, når han er den her Carly, så vil han rigtig, rigtig gerne have alle de her kills, han kan få fat i overhovedet. Men alt i alt en sejr, kæmpe sejr til kæmpe sejr, men hvad for en decent sejr over til over til Copenhagen Flames. De kommer både foran i guld med cirka en 800 guld, på trods af de her tre kills, der ligger på Imperius. Men får altså også begge flashes. Der kommer dobbelt ultimate her. Der bliver godt en miss her på Glacial, men til gengæld er grisen zonet af. Der er slet ikke nogen vej udenom her, og får lov til at få killet her Rango. Ja, Flanko nede i botlane igen. Han har virkelig vist flad stort set alle steder i det her game. Han har virkelig været proaktiv, som vi også selv sagde før. Kæmpe cadeau til ham allerede nu her. Det kan være, det var det, han manglede. Fordi han var, altså, han var selvfølgelig relativt dygtig op i toplane, men var måske ikke, har slet ikke haft så stor impact på gamet, som han har haft allerede nu her på den her Sejuani, som virkelig har fået lavet arbejde. Ja, det synes jeg. Altså, jeg har det på samme måde. Kæmpe cadeau. Han er over alt. Man kan sige, Stejli, han når også at komme ud i lansen og få lavet de her countergangs. Super lækkert play, vi så top, men det virker bare som om Flanko lige nu. Han står bare lidt med upper hand, og også fordi han har nogle lidt andre tools, der gør godt med, hvor man kan sige, at sådan en som Stejli med hans Keeper's Verdict Ultimate for eksempel er lidt mere defensiv, hvor at Flanko, han kan bruge sin Glacial der, både defensivt og offensivt, undskyld. Ja. Ja, og altså, puha, det var godt nok. Men jeg er godt nok surprised over den toplane der. Jeg havde slet ikke set det komme, og de plays der. Spørgsmålet er til gengæld, oha! Det
var, hvis Kex havde været hurtig, så havde det været solo kill. Men som jeg sagde før, eller undskyld, det fik jeg slet ikke ramt på tidligere, det ville jeg egentlig have sagt. Alt det her shutdown gold går altså over til Rexxan i midlane, som også er cirka en 20 CS foran lander på den her Carly. Mm-hmm. Især, eller kvæg, at han er ranged, og Hylander altså er melee på den her Carly. Så alt i alt er det rigtig, rigtig fint spillet af Serpent Gaming, men vi må også bare, altså du kan også se nu her, at der er altså en form for niveauforskel, især fordi at laning phase går bedre for Rexxan, eller omskyld fra Flames, hvis man kigger på CS-tallene. Det her med at, hvad er det, Ragnarok han er bagud også med de her cirka en 25 CS til Jensen. Og det samme med Rexxan i midlane. Og på trods af at Kex han er død de her fire gange, så er han altså også foran cirka 11 CS over MPF's. Så alt i alt, selvom det er gået virkelig, virkelig godt for Serpent Gaming, og Flanco virkelig har haft meget impact på den her Sejuani, så har det altså været... Det var lige ind i sin egen død måske. Det er et spørgsmål. Clashion får lov til at connecte her. Vi får faktisk et rigtig, rigtig godt countergang. Som sagt, det plejer som regel gerne at være det stærkeste, og det ender faktisk med, at Rexxan får lov til at få killet. Ender på killing screen, men får en defensiv flash fra Stylen. Revo er, hvor de er oppe og siger, hej, jeg viser flader og kom tilbage igen. Det betyder altså, at de får lidt tid nede i botlane på både Jensen og Grisen. Jeg ved ikke helt, om de kan få gjort noget ved det. Det ser umiddelbart ud, som om de bare sætter deres øjne på Drake. Og jeg kunne forestille mig, at Serpent lader den gå over uncontested. Jeg kunne ikke forestille mig, at de vælger contested, for det ville være underligt. Især fordi Flanco ikke har noget flash. Eller skal ikke have noget, hverken har flash eller smite. Jeg flasher ind, og så flash-stealer jeg den. Ja, det er min damage for flash. all in'et. Spørgsmålet er, hvorvidt man kan få lov til at køre den her igennem. Det kan han ikke se det ud til. Vi må ikke glemme, vi har stadigvæk revive-effekten her fra Kex. Ja. En flash til gengæld på Kex. Havde godt set, timeren var ikke et sekund i tvivl om, hvorvidt de faktisk kunne have kampoleret de to flashes, så ville det hellere være safe. Ja, jeg undrede mig også lige over, men det når altså lige, han når lige, eller Imperius når lige at dø, inden hans flash kommer op, desværre for ham. Mm-hmm. Men nu begynder det lidt mere at ligne det game, som jeg måske havde forestillet mig, stadigvæk bare skal lade meget længere ned, end jeg egentlig også havde regnet med. Mm. 2.000 guld lead på, eller 2.000 gulds lead på Flames side nu her, de her 14 minutter indgame. og umiddelbart ser det ikke ud til at... Hvad hedder det? Det ser ikke ud til at slå ned nu her i midgame. Mm. Som hvis spot begynder at ramme, især fordi Rexxan har package, så han har god mulighed for at roam. Stille sidder stadigvæk og kigger inde på den her Rift Herald. Det ser også umiddelbart ud, som om de får lov til at tage den uncontested. Der er selvfølgelig en... Hallo? Det er præcis. Men man skal passe på. Packagen bliver godt nok brugt her. Det er ved at løbe ud. Ej! Jeg kunne også lige have set det. Jeg var... Den her kommer væk. Ja, jeg troede i et nanosekund lige, at det var Flanco, der nåede at nuppe den der, da han stikker næsen frem ind i pitten. Også lidt måske, altså, det var måske lidt risky at lade under Rexxan smutte allerede lige der. Har absolut ingen vision over topside. Men det går altså ud med, at Flanco han ikke får noget ud over en lang næse. Stille for at secure den her Rift Herald. Og så spot begynder det at se lidt sortere ud for Serpent Gaming, der har nu her de første par minutter, især fordi at der begynder at falde objectives rundt omkring. Vi så første tower falde i midlane. Toplane tower falder nu her. Jensen defender stadigvæk bot toweret med relativt stor omhud. Måske dør han også for det. Ja, det er jo så spørgsmål. Vi ser i hvert fald ultimaten komme ind. Spørgsmålet er til gengæld, at man er for fedt. Lige ved næsten der på blackcalleren. Men nej, det er... Og Rift Herald, der bliver poppet top. Spørgsmålet til gengæld, han vælger faktisk at gå ud og få challenget her til gengæld, men der er en pop i baggrunden her til gengæld, der er ikke rigtig noget at gøre, super lækker stun ind i wallen her, og så, ja. Og igen, det er det her med, at man vælger at komme med tre mand nede i botlane så lang tid. Flanco har siddet dernede i godt stykke tid, de havde vision på ham, tror jeg nok, han får ikke noget ud af det, vælger simpelthen at løbe hele vejen rundt om. Der er stadigvæk cleanse på Rexxan. Det er der. Spørgsmålet er, hvorvidt om vi ser noget her. Det kunne godt tænkes, at Kex er i problemer. Det er jo spørgsmålet. Her super lækkert W der fra Stylee der, i håb om at kunne beskytte her. Der er rigtig, rigtig meget damage til gengæld på den kære Rexxan, men han er til gengæld også relativt ugen.
Ja, men altså, de får også begge de her to towers i det her med, at Flanko, han, i og med, at Flanko, han bruger så lang tid siden på botlane. Og det her med, at de så får pushet det så langt op med Rift Herald, at de får threatened simpelthen ned, helt ned til inhib tower. Det betyder altså, at Jensen og Grisen har masser af tid nede i botlane. Så lidt aller det, jeg havde forestillet mig at se nu her, hvor Serpent Gaming bliver reddet rundt på mappet. Ikke reddet rundt på mappet, men de halser altså lidt bagefter. Det var det, du sagde. Det var det, du sagde. Ja, det var det, du sagde. Men nej, jeg vil faktisk give dig noget, jeg faktisk gerne vil lægge lidt mere opmærksomhed over på, og du har sagt det et par gange nu også. Det er, at vi ser et Serpent Gaming, der ender med at få, hvad var det, 4 kills, inden det er, at Copenhagen Flames ender med at få noget retur på den konto. Men til gengæld, så er de altså blevet outfarmet på stort set alle lanes, hele vejen rundt. Og det har altså også gjort, at det her gold difference, det er faldet i over til Copenhagen Flames. Altså, der er selvfølgelig fået nogle towers ned rundt omkring og sådan noget, altså 4-0. Men inden at vi nåede til det punkt, allerede der, så begyndte det altså stadigvæk at gå meget mere over imod Flames, eller over i Flames favør i forhold til det her gold lead, netop på grund af det lead, som de værste lanes havde i forhold til CS. Ja, og... Men... også bare det her oppe i toplane, det gør altså lidt ondt at se på for Imperius. Han fik selvfølgelig en del hjælp. Men han spillede altså rigtig, rigtig fint i early game. Og det ender altså med, at han er cirka 1000 guld bagud, og det er selvfølgelig langt fra den største faktor. Den største faktor, det er helt klart Rexan, der ligger 2500. Stejlige her, der måske får lov til at komme ud. Det er spørgsmålet. Det ser sådan ud i permafrosten, ja, godt nok. Grit, han har altså sin egen personlige shieldbot til at løbe ind, så han gør nøjagtigt det samme igen lige bagefter. Men igen, det her ved, at Rexan ligger næsten 2500 guld foran Hylander. Og det betyder altså, at han er en stor. Det er det der pink ward baiting der, den er altså ond. Ja, og især for Pappsen, du sørger faktisk Briggle. Ja, det er et spørgsmål. I hvert fald bliver faktisk ramt af binden her til gengæld, og ender også med curtain callen. Hvor du skal igennem, står pænt og venter i håb om måske at kunne få lov til at få tage sniper i et defensivt flash her fra Flanko. Men bliver chaset godt nok af Keks. Her til at starte med spørgsmålet bare, hvorvidt man får lov til at få noget øje hen, og med at prøve at flaske den ind der, for at se, man kan nå for picket, men det kan ikke, og fighten fortsætter her. Fint stun ind i wallen her for Stylie til gengæld, og så har vi altså en Hylander her, der står... måske at komme ud i det spørgsmål, eller ikke alligevel her Jensen Junior, der når for snipet ham igennem her med Blakeholderen. Jeg ved ikke helt hvorfor. Jeg hader Akali af et godt hjerte, eller ja, jeg ved ikke om jeg hader hende af et godt hjerte. Jeg hader hende i hvert fald en gang imellem, hvordan man sidder og spiller mod hende. Det her med, at hun bare flyver ondt over hele mappet. Men der er altså en ting, man ikke kan deny, det er, at det ser skide godt ud, når det er en, der ved, hvordan man spiller Akali, der begynder at gå ind i en fight. Især det her med, at man bouncer fra side til side. Han lander for desværre ikke det helt store ud af det, dør desværre. Men det her med, at han hiver altså hele Flames med sig i et godt stykke tid, så det ser altså godt ud. Det kan man ikke komme ud om. Nej, det kan man ikke tage frem. Det vil jeg da ret i. Det er sådan nogle meget sådan stilfulde champions, eller hvad man lige skal kalde det. Ja. Yeah. Det er fedt at se. Det er korrekt. Jeg ved det ikke helt. Nej, jeg ved det ikke lige. Men det ser sindssygt godt ud. Jeg er fuldstændig enig med dig. Fordi at det er meget sådan fast-paced. Det er også derfor, jeg er stor fan af Alec, når han endelig får lov til at spille sådan en som Katarina for eksempel. Ja. Fordi det skal bare gå så åndssvagt hurtigt. Altså, du suser jo rundt som en eller anden... jamen, jeg ved snart ikke hvad. Altså, og det er lidt det samme med Akali. Alec gør mig glad for, at jeg ikke er play-by-play, når det er, han spiller Katarina, fordi man kan simpelthen ikke komme styr på ham. Lige pludselig, det er selvfølgelig dejligt nemt, fordi lige pludselig så kan man bare kigge på mig selv og sige, at den fight, den vandt Alec. Den vandt Alec. Så er der teamfight. Nå, det er lige meget Alec vandt. Det er slut nu alligevel. Vi ser altså også anden Ocean Drake blive pillet op nu her af Stille igen, den her pop. Og det ser altså småt ud som om, at Flames, det kan være Rexxon finder et lille pick på Hylander. Ja, det er godt ting lidt. Jeg æder med meget damage på Rexxon her. Spørgsmålet er til gengæld, vi ser faktisk en udspil, så det samme har han også her i returen her, Hylander. Men der er altså en stealth der er på vej ud. Spørgsmålet er, om han når ud til gengæld. Kommer Blackcaller, han når faktisk at snige sig ud her. Også et flash her fra Imperius. Og Grisen, der kommer ind her på siden af med nogle lækker heals. Jeg håbede lige på, at Grisen lige kunne komme ind og smide en enkelt ku, og så ville det være det. Nej, det kunne være rart. Alt i alt fighter er noget med 2 kills til Copenhagen Flames nu her, og push der egentlig bare ikke vil andet end stop både i top lane og i bot lane. Kicks og... Wow! Ej, det er tæt på. Ej, det
Du var meget tæt på. Vi kan godt se, at du var flash for flash her til gengæld. Håbede lidt på for Rangoth masser her. Den kan Raxxon. Lige præcis. Men Baron? Ja, lige præcis. Og det giver altså noget tid for dem lige kø nu her. Der kommer også TP fra Kexen, så han kan komme og tænke lidt. Men det her med, at Raxxon får brændt det her flash, alt er en sejr til Flames. Især fordi Rangoth er så immobil, som han er. Der er altså ikke mange mobility-spillers på den her stakkels scene. Han har selvfølgelig masser af immobility, men det her flash kan altså gøre underværker. Flanko bliver zonet så småt af Kings nu her, og det betyder, at der ikke rigtig er nogen til at conteste den her Baron, så den falder ned til fordel for Copenhagen Flames. Jamen, så er det jo så spørgsmålet, hvad vi kommer til at se nu her, for man kan sige, at de har jo egentlig venter pænt her, og får faktisk også ramt med sin glacial, men ikke rigtig noget follow-up. Nej, og hvis det skulle have været et eller andet for, hvad hedder de, for at søge på en gaming hen, så skulle det altså have været der. Især fordi nu bliver det svært at stoppe hele det her hold med den her Baron Buff, med Baron Buff. Mm. Hylander får den også at føle nede i botlane af Kex. Ja. Så det, jeg forventer umiddelbart nu kan egentlig bare, at vi begynder i hvert fald at se her midt tower, midt tier 2. Og det samme med bot tier 2, at det også er småt falder nu her, især med Kex netop på de her Baron Buff minions. Der er selvfølgelig ikke noget TP fra hverken Hammer eller Imperium, så det betyder altså, at de højst sandsynlige Bane 2 skal komme med nogle members ned til at defende det her i botlane. Men med de her Baron Buff minions, der kunne jeg ikke forestille mig, at det tager så fandt lang tid. Han har været lidt ud i her. Her til gengæld, vi ser en fight, der spiller sig ud også, og vi ser også en Hylander, der bliver nødt til at løbe for livet her om bagved, samt at en Imperius ser, der nok højst sandsynligt er der med at gå relativt hurtigt ned efterfølgende her, ved resten af kavaleriet her kommer fra Copenhagen, eller Flames, skulle jeg sige, Copenhagen Games. Men ellers, fighten her, der ellers udspiller sig yderligere, og får lov til at få taget tavret i botlane, det, og få CG videre. Det er det, der er med Aatrox. Det her med, at man tænker, at han er alene, vi har tre mand på, om vi gør så ham hjælp. Og så kæmper han så meget tid med det her Worldbreaker. Raxxon! Køden call. Så jeg er lidt på, måske at få lov til at få snipet. Det er ikke noget, der kommer til at ske, desværre. Men vi ser til gengæld en Rangor der, der bliver relativt voldsomt stunnet herinde i væggen. Efterfølgende her under tarotet. Spørgsmålet så til gengæld, hvor vidt og stejligt får lov til at komme ud. Det ser ikke sådan ud her. Healbotten er i gang. Krisen den healer. Og det ender faktisk også med, at de får lov til at få Hylander med her til gengæld. Og en Morgana, a.k.a. Revo, undskyld. Og igen, altså det hele det falder lidt ud med det her med, at som jeg sagde før, Kex han køber så meget tid med det her Worldender, eller Worldbreaker, eller hvad det hedder, hans ult, at de kan simpelthen ikke få brændt igennem ham hurtigt nok til, at grisen er der altså lynhurtigt til at kunne give hele holdet op igen, når det her sker, så det betyder altså, at de kommer ud af de her fights bedre end en Serpent Gaming, selvom Serpent Gaming ikke har særlig langt hjem at heal op, så betyder det altså, at når de her extended fights, de er færdige, og grisen stadigvæk ikke er blevet rørt ved, jamen så har han så meget healing, at han kan egentlig heal hele holdet op igen. Og så er de stadigvæk klar til at fortsætte det her push. Jamen også når man sidder og kigger på hans items, f.eks. at han vælger at købe med chalicen her for regen, og han har også redemption oveni, altså han har jo virkelig, virkelig meget healing. Og hvis han vælger at komme ind, hvilket ikke vil være utænkeligt, at køre med crucible ved siden af, jamen så increaser altså hans overall healing med 15%, for uden det, han har i forvejen. Altså, her. Jeg tror, super lækker Glacial til gengæld, der bliver ramt her på Jensen Junior, men ender så til gengæld med at få lov til at komme ud igen. De ender med at få det første kill på Imperius. Men ja, og Hylander med efterfølgende relativt mange defensive flashes, der kommer til at flyve ind over her, og næsten et ace her på, hvad hedder det så, Serpent Gaming. Vi får acet og et triple kill her på Raxxon. Og det var måske lidt mere det her game, jeg havde forventet at se fra fra Copenhagen Flames, især også fordi de har selvfølgelig de her carries, der de skal få lov til at scale op, både Raxxon med den her Twin Force og Sire på de her 2-3 items efterhånden. Men hele fighten starter egentlig sindssygt godt for Serpent Gaming. Flanko kommer ind og lander der rigtig, rigtig fint på Jensen, men de har ikke nok damage til at burst ham ned, inden det er, at han simpelthen bliver healet op igen af grisen, der brænder stort set alt på at holde ham i live. Og når det er, at de ikke får slået dem ihjel hurtigt nok, og det er, at de er så splittet, som de er, du kan se hele fighten, den vælger egentlig at shift, da du har tre mand, der kommer ind fra den ene side, to mand, der kommer ind fra den anden side, og da de så ikke dør hurtigt nok, jamen, så har du, altså, du har den her splittet fight, hvor det er lidt, at det er sindssygt akavet, fordi du har backline fra Serpent Gaming, som egentlig står helt exposed, fordi hele frontlinen er op og i gang med at slås, så det er voldsomt svært for Serpent Gaming at holde til en fight, så langt ind i gamet, og især når de er så langt bagud, som de er.
Ja, fordi jeg synes egentlig faktisk, de havde en super god og meget eksplosiv start i første game til gengæld, Serpent Gaming. Og jeg synes virkelig, at han formåede at komme rundt over det hele flanko. Det skal han godt nok have credit for. Hold op, hvor han fik sat tingene i gang. Og det er lidt ligesom om, at igen, et var Imperius, han faktisk fik et virkelig voldsomt lead i starten, men det var lidt ligesom om, han ikke rigtig nåede videre. De prøvede at sætte nogle ting op, så vi blandt andet, hvor han var i botlanen. Men som du så selv siger, ikke, at der blev brugt for lang tid dernede, og så begyndte tingene lidt mere og lidt at smuldre en smule, ikke? Ja. Og selvom at de har fået de her kills, jamen så endte Copenhagen Flames stadigvæk med at have leadet, fordi at de havde CS'en til forskel. Så selvom det så godt ud på killboardet, så sad Copenhagen Flames faktisk stadigvæk med mest guld i pengepungen. Ja, og det er jo det, der er så skide svært, og især fordi de her folk, de, altså Flames er så dygtige individuelt, især også med den her challenge toplaner og Raxon, som vi ved er en sindssygt habil midlaner, og Jensen, som har bevist sig selv igen og igen og igen. Når det er, man kommer op mod de her folk, eller mod de her drenge, så er det sindssygt svært at holde sig på niveau med dem, især i landing phase. Fordi de altså lige har det mere erfaring, og de er det bedre mekanisk. Så det er virkelig, virkelig svært. Så jeg tænker egentlig, at på trods af, at de bliver outfarmet nu her, og de så også taber med, jeg ved ikke, 10, 12, 13, 15, 20.000, cirka en 13.000 i gold difference, var det jeg sidst så, til fordel for Copenhagen Flames. Synes jeg egentlig, at det, som du selv siger, det er rigtig, rigtig fint spillet, og især er flanko, at han kommer så meget rundt, som han gør i det her early game. Jamen, helt enig også, nu hvor han sidder på en off-roll, som du selv sagde, ikke? Han er jo normalt toplaner, og han kan komme ud og lave en performance, som han gjorde her, trods nederlaget i vores første game, men stadigvæk at have så meget pressure og så meget indflydelse, og faktisk få en rigtig, rigtig god glacial ultimate med Sejuani'en. Ja. Altså, viser op bare lidt, at han er også, altså, fleksibel. Han er meget fleksibel. Ja, og det er fedt at se. Så altså, trods nederlaget, synes jeg faktisk, at de gjorde det rimelig godt, og det samme om med Hylander, du nævnte det også i forhold til med da de fightede der omkring Red Buffen, hvor han hvor vi praiser, hvad hedder det, Akali-picket, og bare generelt Akali'en, ikke? Altså, det er ikke fordi, at altså, det kunne meget nemt have gået both ways, synes jeg lidt, i hvert fald i de første par minutter, trods det at CS-differencen godt nok talte for Copenhagen Flames. Ja. Men altså, og så synes jeg generelt, det var fedt, at der kom en Renekton ind. Altså, det er jo virkelig et atypisk pick, synes jeg. Altså, han fik jo også noget af en start, ikke? Og de her tre kills i early game, altså, det var sindssygt god start for Imperius, så han så ikke helt kan formå at få transitionen et lille. Men det var også det, jeg synes, der var lidt underligt. Fordi Renekton er... Han har været med til en gang i competitive play. Men jeg synes altså ikke helt, at man kan... Jeg synes ikke helt, at han havde en impact. Ikke regnet med, hvor meget flanko egentlig lagde i ham, og hvor meget han lagde op til ham de første par games. Der synes jeg virkelig, at det var ikke skuffende, fordi han spillede godt, og han kom foran, som vi også så. Men han faldt altså også bare langt foran, og han faldt langt bagud til sidst, og kunne ikke keep up med Keks op i toplane, heller ikke på CS. Så alt i alt, der synes jeg stadig ikke, det her Renekton fungerer. Men fuld cadeau til, at han prøver, at han kommer foran i øl igennem. Jamen, det gør han bestemt, men man kan også sige, når vi så prøver at sætte de her to champions op mod hinanden, altså Renekton og Aatrox, så man siger, Aatrox, de har begge to, altså CC i forhold til, altså hard CC i forhold til stunts, men der er bare mere at hente på Kix's Aatrox, fordi at det er noget, der kommer over flere salver i gang, hvis man kan sige det på den måde. Så kan det godt være, at Renekton ligger inde med noget armorpen og noget sustain i forhold til healing og sådan noget, men det ligger Aatrox jo også inde med, vel at mærke, når han så får poppet sin passive her til at kunne regen. Men stadigvæk, det gør op bare Kex, det er sværere at slå ihjel, hvor at det burst og den extended trade, som der ligger i Renekton, den forsvinder lidt, fordi at Kex kan være med på det punkt også. Plus han har også et dash, ja, man kan sige, det er ikke lige så langt som Renektons, da det kan extend, men stadigvæk, Det gør lidt af matchuppen efterhånden, som vi progressede hen igennem spillet, at den faldt bare hen imod Kex's Aatrox. Ja, det gjorde den. Jeg tænker, skal vi ikke hoppe til en pause, og så lige så ses vi igen om 6 minutter, eller sådan noget. Det er det, vi gør. I'm
Velkommen tilbage alle sammen til vores andet game i aften. Stadigvæk Serpent Gaming imod Copenhagen Flames. En 1-0 sejr indtil videre i aften til Copenhagen Flames efter et rimelig godt first game, synes jeg. Timo? Ja, enig. Masser af action. Og især fra, altså, nu har vi sagt det mange gange, men især også fra Flanco, som normalt er toplane over Serpent Gaming, der altså virkelig fik lov til at shine på sin Sejuani i jungle nu her, havde sindssygt meget impact, men på trods af det kunne desværre ikke jo det her game hjem, eftersom Flames egentlig bare var dem. Jeg synes, det er okay at kalde dem overlegne senere hen i gamet, hvor de simpelthen bare kørt over. Jamen, jeg er enig. Serpent Gaming til efter et par fight, tror jeg. Mm. Ja, men det er også, altså, vi så jo super meget aggressivitet fra Serpent Gaming af. Også, at de får first blood i top lane, og de faktisk fortsat yderligere bliver ved med at køre på top lane, og Cakes dør jo hvad, 3 gange i landing-fasen. Og for de første 4 minutter eller 5 minutter. Ja, lige præcis, og det var jo slet ikke det, vi havde predicted. Og Flanco og virkelig, virkelig formår at komme rundt på det map her. Er du da Sunshine, der var ikke det sted, han ikke var, Flanco. Og så det, at han er på en off-roll, det synes jeg virkelig, han skal have et ordentligt klap på skulderen, for jeg synes virkelig, han formåede at sætte nogle ting i gang rundt omkring. Men det var bare lidt som om, og vi snakkede om det igennem gamet, at den her CS-difference, der var på faktisk alle lanesene, og det inkluderede faktisk også top, selvom han var bagud kill-wise, altså på guldet, men stadigvæk formåede ligesom at få presset gamet igennem på den måde, og så begyndte Siege'en jo ellers faktisk bare at køre imod favør til Copenhagen Flames. Ja, lige præcis. Og allerede nu her første band igen bliver, jeg tror, gået fra lidt respekt band over for Rebo. Altså, giver den her Alistar op selv, på trods af, at det faktisk er first pick, og måske egentlig godt kunne have taget den, hvis det var. Mm-hmm. Samme band nu her også fra Serpent Gaming side, der også var Yasuo i sidste game. Mhm. Undskyld. Og Rihanna bliver bandet nu her. Jeg tænker, det også er over til den her, over til Hylander. Meget, meget Orianna kunne det næsten se ud som om i hvert fald. Mm-hmm. I hvert fald baseret på det her band. Ellers også Irelia fra Serpent Gaming side. Og jeg kan ikke engang huske, om der blev bandet sidst fra Copenhagen Flames. Det skal jeg faktisk... Når jeg ser den, så... Ja, det er rigtig Quinn. Det er rigtigt, ja. Så umiddelbart, så ser det ud som om det er lidt af det samme. Så det giver faktisk 100% det samme bands, som det var i første game. Det er det. Jeg tænker måske, at de vælger at lægge den her pop ind igen. Ja, lige præcis. Og smide Stille tilbage på den her pop. Mm-hmm. Smidt også fungerede rigtig, rigtig fint sidste game. Akali er stadigvæk åben, hvis det er Hylan, der gerne tager den. I er også bliver hoppet nu her, undskyld. Jeg går ud fra det, jeg går ikke ud fra det, der nej. Det er meget lang tid, siden jeg har set i, og især i LCD. Jamen, jeg tænker også i forhold til ind i Poppy, måske er... meget underligt. Kaiser bliver nappet her til fordel for Rengarth i Somalia Carry. Mm-hmm. Også ved at være det stykke tid, siden jeg har set hende ind i. Mm-hmm. I hvert fald i de games, jeg har castet mig alle år. Jeg vil sige, yes. Måske det bliver Sejuani igen fra Flanco. Mm. Det vil jeg ikke have noget imod at se ham på igen. Nej, det vil jeg heller ikke. Jeg synes faktisk, de gjorde det overall rigtig godt. Man kan sige sådan en som... Heimer. Okay. En Heimer, der simpelthen bliver instant-locket efterfølgende. Ikke engang et øjebliks hovering. Det kan selvfølgelig være, at altså, der er mulighed for, at det bliver ranker på Heimer. Vi har set ham Vi har set Heimer på AD Carry. Men nu har det været primært i LCS, og så har det været Hjarnan. Der spiller en helt formidabel Heimer, og Pinker, han kommer i top lane. Draven bliver spillet af Jensen. Yes! Jeg kan lide det. Jeg kan lide det. Jeg er fan. Ja, jeg er mega fan. Jeg tror faktisk kun, han har spillet... Har han ikke kun spillet... Jensen har vist kun spillet Draven én gang i LCD, har han ikke det? Jo, det er anden gang, vi ser den i aften, det er korrekt. Ja, det er præcis. De har lagt meget... Vi snakker faktisk, hvis vi spoler tilbage til den gang, hvor vi så Jensen få lov til at spille noget lignende af de her meget, meget, meget aggressive ADC'er. Der lagde de rigtig meget pressure på botlanen. Og de valgte faktisk... Eller det gav faktisk mulighed for, at grisen stadigvæk kunne roam, selvom han sad på en super aggressiv AD, som virkelig også kunne blive punished. Og det virker som om, de vil gøre det samme igen, og det synes jeg er super fedt, for jeg synes Jensen, han gør det virkelig godt. Ja, det gør han også. Jeg kunne virkelig også godt lide ham på sejre, men jeg tænker også, at den her Draven er modsvaret til den her Kaiser, der virkelig bliver brudtet i længe. Der er man ikke på.
Så egentlig er jeg meget tilfreds med, draftet over fra Flames allerede nu her. Lidt anderledes draft, især fra Serpent Gaming. Både Kaiser, Barber, Heimer, de tre picks, der bliver nok endt. Det ligner umiskendeligt min solo queue lige i øjeblikket. Det er en anden, der siger, jeg spiller Heimer support. Og Barber Tom eller et andet, og så går han 0-40. Altså hvis jeg er spændt på at se botlane eller andet sted, vi ved ikke rigtig, hvor Heimerdinger ender henne. Jeg vil, som udgangspunkt vil jeg nok skyde på, at det er Hylander, der ender med den, fordi jeg kan ikke rigtig, jeg har ikke set en Kaiser midt, og jeg har bestemt heller ikke set hende top eller jungle. Så jeg kommer. Og Bard er jo signaturpick på Revo. Ja, jeg tænker umiddelbart, at vi kommer til at se Imperius på Heimer op i toplane. Ja, min umiddelbare tanke i hvert fald. Mm-hmm. Så har vi selvfølgelig botlane lukket ind nu her fra både Revo og Ranker. Som du selv siger på Bard signatur, eller på Revo signatur champ på Bard er også en fornøjelse at se fra ham. Han har virkelig også spillet på meget. Mm-hmm. Og også virkelig også er bilbund. Vanset, der bliver lidt igen nu her i second rotation, det er Pike og Braum over for Serpent Gaming side, og så er det Akadi og Cassiopeia over for Copenhagen Flames side. Vi mangler selvfølgelig stadigvæk Raxxon's pick i midtlanen og support, hvor vi går ud fra mangler, da jeg går ud fra, at Poppy ryger op i hænderne på Stylle igen. Mm-hmm. Ivan kommer ind nu her, det bliver altså den her Protect the AD carry comp over fra over for Serpent Gaming. Så hvis det er, nu vil vi se, om Rangard han kan løfte den byrde. Umiddelbart, der er der et par tools til at komme ind på Imperius, men ikke det helt. Ja. Gør det! Ja! Yes. Sindssygt! Tak. Ja tak. Puha. Det er et spicy draft det her, det er en fornøjelse at sidde og se på. Krisen kommer på Blitzcrank nu her, en champion jeg ikke har set ham på i efterhånden i et stykke tid. Ej, det er meget længe siden, det vil jeg give dig ret i. Det er ved at være mange, mange sommer siden, eller mange måneder siden. Mm-hmm. Og den her Ekkos. Jeg er super thrilled på at se, hvad det her det bliver til. Og det er faktisk begge drafts for den sags skyld, fordi du siger det selv. Der er Protected Carry, og der er Ivory egentlig rimelig godt pick ind i det, hvis det er det, der er formålet. Ja. Men Ekko er ikke en, man ser meget. Jeg mener sidst, man så en Ekko, det var da Disney spillede Ekko, som var hans signatur til. Det var det nemlig, ja. Lige præcis. Ja. Og han, i det game gik han jo også helt bananas. Altså, hvad endte han 12? Han carried i hvert fald hele det game virkelig, virkelig hårdt. Ja, man kan sige, der var i hvert fald bananasplit i Riften på det tidspunkt. Ja, der var ikke så mange ukomst. jeg vidste ikke lige, hvor jeg skulle køre hen med den der, virkelig keder af det. Jeg kan godt lide, virkelig. Det hele af den bare. Men ellers, hvad tænker du så omkring, der kommer et Twisted Fate pick ind i Echoes, eller undskyld, ind i Ekko. Det er måske egentlig okay, eller hvad tænker du? Ja, jeg havde egentlig regnet med at se måske sådan en som Cillian fra Hylanders side, især hvis det er, at de kører den her Protected Carry Comp lidt aller, hvor du kan spide kæmpe tower rundt om Kaiser for at kunne pile væk fra hende, samtidig med at du har det her shield fra Flanko. Og den her Bard, der også kan relativt på hende, så han lige regnede med at se en Cillian komme ind for at have noget ekstra sikkerhed, hvis det er, at Rangoth kunne forbyde, det skulle blive caught out over for det her Flames lineup. Men jeg tror altså, det er et svært game, de går imod fra Serpent Gaming, især fordi vi har det samme med i toplane og jungles med både Aatrox og Poppy og Raxxon på Ekko. Jeg kunne forestille mig, at han får det heller ikke super nemt, et lille stykke tid hun har, nemlig på grund af, at han har mulighed for at lave den her EQ-kombo, som vi kender fra Ekko 2, men Hylander kan altså få rigtig meget damage i return, når det er, han løber tilbage til hans tag. Og det samme med Draven og Blitz nede i botlane, det er en kill lane, hvis jeg nogensinde har set en, og over for Kaiser og Bard, jeg tror virkelig, at Rangoth og Revo nede i botlane får det virkelig svært over for Jensen og Grisen. Især fordi vi også ved, hvor solid Grisen er på de her lidt mere playmaking. Altså Blitz har jo selvfølgelig sit hook. Jeg ved ikke, om vi vil kategorisere ham som playmaking. Ja, det vil jeg. Jeg vil helt klart kategorisere. Ja, det vil jeg helt sikkert. Så gør vi det. Så kan vi lige så godt bare få det ud af verden. Men jeg vil give dig ret. Jeg tror også, at de bliver nødt til at
og allierer sig lidt med deres minions ned i den botlane der, hvis det er, at Risen ikke skal have fingrene i dem. Og, ja, og vi har jo set ham før på alle andre typer supports også, Alistar, altså mange af de her generelle playmakers, ligesom Pyken op, bliver bandet ud. Hvor han virkelig har meget indflydelse på hele mappet, og kommer rigtig meget rundt og får skabt pressure. Og vi har sågar set ham også i toplane nogle gange. Og der kan man sige, der er det sådan en som Blitz, der er han jo virkelig farlig. Og mod eksempelvis Hylander på Twisted Fate, har jo ikke super mange muligheder for at komme væk. Han har jo stun card, og så har han sin flash. Boom. Ja, lige præcis. Hvis der ikke er nogen flash, og der kommer en Blitz og hapser dig, så er det ikke sjovt. Og han vælger, Hylander vælger så at gå med det her Ignite. Mm-hmm. Hvor vi ser Raxxon gå med TP, det er selvfølgelig også, du har selvfølgelig også mere... Du har selvfølgelig også mulighed for at smide dit ult Destiny og Twisted Fate for at komme rundt på mappet, men jeg synes ofte, man plejer at se hvad hedder det, en eller anden form for TP eller anden defensiv, summonerspil for på en Twisted Fate. Mm. Jamen, jeg er helt enig. Jeg har også sådan lidt et question mark, for man kan sige, Stiley, han lavede nogle super gode countergangs. Det virker i hvert fald som om, det var det, han lagde meget pressure på, eller fokus omkring i hvert fald i vores første game. For uden det, han lagde det der botlane-fokus, som vi snakkede om, da han valgte at starte red side, eller ved red buffen, undskyld. Og det at køre med Igniten, velvidende om, at der er mulighed for dobbelt, meget stærk dobbelt CC fra både Poppy og Echo, hvis det er, de får lov til at komme både ind. Ja. Godt gå hen og skabe nogle problemer for ham, tror jeg. Fordi han netop ikke har meget utility at gøre godt af, eller gøre brug af, sådan en som Twisted Fate. Og derved vil jeg også mistænke, at vi kommer til at se rigtig meget fokus fra Flames på både botlane og på midlane igen, og så Kex får lov til ligesom at tage det stille og roligt toplane, ja, som udgangspunkt. Ja, jeg glæder mig virkelig også at se Imperius på den her Heimer. Han klarede det udmærket sidste game på den her Renekton, i hvert fald i early game, og faldt så relativt langt bagud. Men jeg glæder mig til at se, om han kan lave et eller andet spicy op i den her toplane, især fordi man må næsten gå ud fra, at Flanko ikke putter så forfærdelig meget fokus på den her toplane, netop kvæg det her med, at det er en Heimer, og han har mulighed for at skubbe helt ind. De her towers, hvis der man ikke får dem slået ihjel inden, så er det altså rigtig, rigtig svært at komme til at gank Imperius. Mindre Styler, han lægger masser af pressure på, som man ikke havde forventet. Og mindre Kex, han kan få executed de her towers relativt hurtigt, så forventer jeg egentlig at se primært action udspille sig omkring omkring botlane, især fordi du har mulighed fra Hylander til at komme hurtigt ned, når det er, du rammer level 6, også på grund af den her Destiny. Så jeg tænker, at vi ser relativt meget action nede i botlane, i hvert fald fra Serpent Gaming side. Fordi du har den her Blitz og den her Draven, der altså har usandsynligt meget damage i early game. Altså, det er virkelig, virkelig hissigt. Meget. Men jeg synes til gengæld heller ikke, altså taget alle betragtninger, har de heller ikke så meget appeal med, hvis det skulle ske, at vi... Ja, det er vi i hvert fald. Okay, jeg har overhovedet ikke den her betragning, den er... Og den kan godt være lidt ekstraordinær. Men jeg kan så i hvert fald fortælle her, der kommer et muligt invade her, i hvert fald fra Serpent Gaming af, og får ligesom placeret en vision på Copenhagen Flames blue buff her, eller Stylish blue buff. Så... Der er altså ikke rigtig noget svar fra Copenhagen Flames. Nej. Det er jo egentlig, hvad det er, kan vi sige. Kan lige prøve at se. Men altså, det betyder, at vi ser ikke så forfærdeligt meget action nu her. Vi ser bare, at de får lov til at placere den her blue buff, eller også den her ward op ved blue buff. Og så får Flanko lov til at klare sig selv med sin pulls. Og Rengoth og Revo får altså også lov til at gå direkte ned og få noget... For den lille smule botlane pressure, det måske kommer til at få nu her i early game, netop den her Blitz og Raven, man altså ikke må undervurdere. Jeg er også spændt på at se, hvordan vi lige kommer til at se på Flanko, hvor det er, han egentlig vælger at lægge sine prioriteringer, eller sine prioriteter i forhold til ganks. Om det egentlig bare bliver med fokus på at bare lave counter ganks i forhold til bare at beskytte lanes, eller om vi kommer til at se ham lægge noget fokus omkring counter jungling. Nu ser vi godt nok, at de får swappet buffs her. Men om det egentlig er det, han kommer til at lægge fokuset på, for man kan sige, så længe han kommer ud og får markedet de her camps, hvad hedder hans Ivern, og eventuelt vælger for eksempel at smite dem, så instant clear han jo også campen. Så han er jo en super stærk bully på den måde, kan man sige. Ja, og
Altså, som du selv siger, altså, altså, også som jeg sagde før, jeg forventer umiddelbart at se Flanco lægge en del fokus på. Især botlane netop på den her TF, der virkelig kan få lov til at... Hvad er det? Der virkelig kan få lov til at, at skubbe lane ud, og samtidig komme ned med det her Destiny, når de engang rammer level 6. Mm-hmm. Det er lidt for svagt, det er hurtigt fra Finland, der nu har Kex for en lille smule trade, eller tager en lille... lille smule dårlig trade, men har selvfølgelig også masser af sustain netop på grund af, at han også er den her Aatrox. Så han er ikke super bange. Men alt i alt en stille og rolig start nu her. Blanco kan komme lidt bagud på grund af, eller på sin clear. Fordi han altså er lidt for langsom, eller ikke for langsom, men han tager ikke den her pop fra Raptors med det samme, så Stylle kommer altså lidt foran. Mm-hmm. Ja, også noget, nu nævnte du den tidligere her i forhold til Destiny her fra Hylander. Der kan man sige, der bliver det svært for sådan en som Raxxon at kunne svare igen, når det er, han får mulighed for at kunne komme rundt på mappet så hurtigt, som han nogle gange kan med den her ultimate. Yeah. Så der er jeg spændt på at se, om det er noget, de begynder at prøve at, ligesom at utilize og få brugt til at få skabt et lead, enten til Hylander selv, men eller for den sags skyld på Rangos nu, hvor det er, de vælger at køre med Ivern, fordi han kan jo shield både på AD'en, altså på Kai'Sa'en, eller på Hylander. Så det er også lidt fleksibelt, kan man sige, på den måde. Ja, og igen, som vi snakker om før, altså det er umiddelbart der, det er derfor, jeg forventer at se fokus liggende i botlane. Især fordi du har mulighed for at firma den så hurtigt, både med Flanco og med Hylander efter level 6. Og især fordi, jeg regner ikke med, at Imperius han får brug for, eller ikke får behov for, men jeg regner ikke med, at han får den helt store fokus af hverken Stylle eller Raxxon i toplane. Så egentlig ser jeg egentlig stort set al action udspille sig netop omkring det her botlane. Ja, men det tror jeg, du har fuldstændig ret i, for man kan også se, den første dragon, der kommer, det er en Infernal Dragon, og den vil vi jo alle sammen gerne have fingrene i. Og netop fordi de har de muligheder, ikke, med Destinyen, og Flanco kan bevæge sig dernede af, i forhold til at med hans gear, jamen, så er det altså virkelig, virkelig stærkt botlane gang, der kan komme ud af det, og så eventuelt transition over i en Infernal Dragon. Ja, lige præcis, og... det er ikke det mest højoktan fyldte early game, vi har set i dag. Altså, var det sidste gang, da vi var så langt inde i gamet, der var Kex, han var død 3 gange. Ja, det. Og det er han ikke nu, så det er jo en forbedring fra sidste game, kan man sige. Jeg skulle lige til at sige, improvements have been made, skulle jeg til at sige. Og igen, altså, jo, det er selvfølgelig ikke sjovt at spille Aatrox over for Heimer. Jeg synes aldrig, det er sjovt at spille over for en Heimer. Men netop på grund af det her passive, som Aatrox han har, så betyder det altså, at han kan sustain i rigtig, rigtig lang tid. Og Heimer burde ikke rigtig have noget killpusher på ham. Det betyder, nej, han når ikke at forholde, han bliver trukket ned af den igen her til gengæld. Ja, undskyld, men det var lidt komisk, det der at se på, men han ender med at bruge den egen her grisen, den har lagt over. Men det var lidt humoristisk at se på, for det var lidt som om, at der var to, der gerne ville ind i den portal, og det er faktisk den forkerte mand, der får lov til at komme derind. Først. Ja, og grisen når også lige at få, eller undskyld, hvad hedder han, Raven når også at hoppe ind i den, og så siger grisen, nej. Nej, det skal du faktisk ikke, det der, man kan godt se, at Rebo han vil tilbage, han vil faktisk gerne ind i den der igen. Ja, men det er første kill nu her, der ender altså med at gå over til grisen. Flash fra Imperius allerede nu her, måske... Yeah. Jeg kan godt lide respekt. Bestemt. Der findes også for meget af det gode, og jeg tænker måske, det her flash lige var voldsomt nok, især fordi at Imperius lige er kommet tilbage nu her, har fået lov til at købe, og Kex har altså ikke været tilbage nu. Så en lille pause nu her. Ja, ganske kort break, der kommer ind. Spørgsmålet er så, hvad det er, der... Jeg tænker, der er en, der har nogle issues med noget PC eller andet. Det er i hvert fald Copenhagen Flames, der spørger ind til her, hvorvidt om folk er ved at være ready. Men hvad der jeg lige... Hvad lige årsagen er, det ved jeg ikke. Nej, lige præcis. Der virker ikke umiddelbart, som om der foreligger noget svar på det. Det kan være, der er en, der lige skal ud tis. Det kan også være Imperius, han... Ja, det ved jeg ikke. Det kan være, at han lige brækkede fingeren, da han trykkede så hårdt på flash. Jeg ved det ikke. Den bliver altså, jeg tænker, det er, fordi han lige skal have repareret nogle af de der turrets. Det må være der, den ligger. Ja, lige præcis. Det giver faktisk også god mening. Altså, det tager tid at reparere de der towers der nogle gange. Ja. Så jeg tænker, det er en legit undskyldning for lige at kunne... Ja, det gjorde også en gang. Ja.
Oh, er det da? Åh, super god trade der til gengæld. Ja, han vil selvfølgelig også gerne, altså ja. Igen, Kexi kan jo være relativt ligeglad, især fordi han har det her, altså han har det der passive, så det giver ham god mulighed for at... Så kommer Roma til gengæld. Rigtig fin stun, men det er bare ikke nok her. Den er ikke lang nok, desværre. Ui, fin counterflash der til gengæld fra Hylander og fra Ivette, den her hook her fra grisen. Ellers super godt spillet. Også det, han venter med at komme ind med hooket. Ja, lige præcis. Og lige han venter lige lidt for lang tid, men Hylander så når også lige at få købt det her flash. Så han kan komme ud af den her situation. Ganske udmærket spillet af begge hold nu her. Det koster altså et flash og ikke noget for Rexxon, så det er alt i alt en win over til Copenhagen Flames, især også fordi grisen han har det her hexflash. Det har han nemlig. Øj, der er meget damage til gengæld. Har til gengæld for fingrene i hextech, eller hextwinkeren, undskyld. Der er lige noget shield der når at få soaket lidt damage. Ja, og altså igen, så er det... Jeg synes, det er lidt svært at blive ophidset over det her matchup oppe i toplane, især fordi, at der burde ikke rigtig ske noget. Der burde ikke rigtig komme nogen solokill, så skal det være på Imperius, forventer jeg at se. Især fordi Kex, ja. han sidder på den her hexfinger, det gør ham relativt svært. Fin hook der. Spørgsmålet er, hvor de når Jylas på det. Vi får faktisk ulten her efterfølgende, men det er slet ikke nok. Der er for mig at se, jeg ender faktisk med at få flashet sig selv ind. Og bliver snipet efterfølgende her, Jensen Junior. Super lækker ultimate, der kommer ind frem her med Wilding Death. Jeg ved faktisk ikke, det der, det koster altså rigtig, rigtig mange penge, især på grund af det her Adoration Stack, som Jensen altså har holdt opbygget sig igennem en længere periode, om man vil det. Så det betyder god trade fra Rexxon over på Hylander, der får pillet næsten 60% af sit HP på en enkelt lille vedvarende trade, eller på en enkelt lille trade, undskyld. Jensen kommer altså også, betyder altså også, at han er foran nu her med cirka 1000 guld, selvom han er stort set lige med Rengar til farm netop på grund af det her ene kill, som er Federation. Fin stun her til gengæld, ender faktisk om at blive holdt ind under taget. Spørgsmålet er bare, hvorvidt om de når at få ham. Bliver trykket tilbage efterfølgende her på pullbacken på Aatrox. Og igen, altså det koster dem absolut ingenting. Kex er stadigvæk guld, han har stadigvæk flash. Og det er altså så ligeglad han er, når det er, at Flanko kommer op. Men han har til gengæld en god slag damage ned på Imperius, der umiddelbart kun sidder på de her to Amplifying Tomes. Kontra Kex, der sidder på den her Hexwinker og hans Longsword. Så... Jeg kunne godt mistænke, at vi kommer til at se et potentielt dive på det engang, skal vi løgne, for vi har netop, som du siger, ikke, vi har ultimaten fra Kex. Han har flashen til det, som er også nede på Imperius, og han har ikke lyst til at blive sat ud til, han vil meget, meget gerne back. Ja, og igen, det er også det, han kan. Ej, han bliver stadigvæk. Så tror jeg, du har ret i, at vi ser et enkelt dive. Det skulle undre mig, hvis vi ikke gjorde. Vi ser i hvert fald ultimaten komme ind her med spørgsmålet bare, hvorvidt om det er nok rimelig god damage til gengæld. Men når ikke umiddelbart at få noget return. Passive bliver pokket. Regen kommer ind. Livet retur. Flashet til gengæld under taget. Spørgsmålet om stunnen får lov til at connecte. Det gør den, men der er ikke nok damage efterfølgende. Så kommer ud safe and sound. Ja, kommer alle safe and sound. Han når lige ud på de her... omkring, jeg tror, det er 100 HP plus minus. Men det ender altså med at koste dem relativt dyrt nu her. Det koster et ud fra Hylander. Og det koster også, det var egentlig også det samme cirkus, det kostede samt Ignite. Så alt i alt ikke et stort win, eller ikke et stort win fra, hvad hedder det? Jeg glemmer det hele tiden lige pludselig. Fra Serpent Gaming, men derimod et lille win fra Copenhagen Flames, der Rexxon får masser af tid på den her tower. Der er slet ikke nok at komme efter her heller. Desværre. En god ultimate silence, der kommer ind fra grisen. Ja, og Rexxon er altså også... Han er lidt skræmmende lige i øjeblikket. Selvom han er den her echo mod Twisted Fate, hvor Twisted Fate altså sidder på... Altså, det er ikke super svært for ham at farme, tænker jeg ikke udenbart. Men han sidder altså på et lead for cirka 500 guld. Og samt de her cirka 40 CS, hvilket er ufattelig meget nu her, 11 minutter in-game. Der var lige en Heimerdong, og der midt er det helt super fin combo til gengæld, får lov til at komme med også om Blast Cone, Flash og defensivt, men follow-up er der efterfølgende her for Stylie med Flashen selv. Rexxon brænder altså også TP'et på at komme op i nærheden af det her, men skal alligevel tilbage til sin lane. Så går lidt tilbage igen. Kex køber også en del tid på tower, når det er, at Imperius er død. Og det betyder altså, at vi højst sandsynligt ser tower falde op i toplane, kunne jeg forestille mig. Han har ikke så forfærdelig meget damage, men han clearer altså hele den wave.
Og der er ikke nogen, der kommer op og hjælper på det her tower. Til gengæld så får vi... Ui, super godt lækker dodge der til gengæld fra Jensen Junior. Spørg den bare, hvorvidt om de har damage nok til det her. Han trækker sig til gengæld tilbage her. Og grisen er helt oppe i den anden ende af lænen, men ender til gengæld med at få fingrene i rank. Og Kuget får lov til at kunne få lov til at connect, samt CVT-penge kom ind. Spørgsmålet er, hvorvidt om de ender med at fortsætte. Vaxxon får lov til at få killet her på Flango. Samt er der en Imperius, der står fuldstændig mutters alene her til sidst. Et double kill, der går til Vaxxon. Lidt uheldig TP fra Imperius, der kom, altså ender med at komme ned nu her allerede først, da de stort set alle sammen er blevet rigtig, rigtig fint spillet af Jensen også. Der startede med at få masser af damage ned, hvad man egentlig havde regnet med, efter han burde være blevet lukket ned hurtigt i fighten. Mm. På grund af både Rebus Q og hans ult, der er altså begge super misser. Og så fordi, at de ikke har så forfærdelig meget hard CC, heller ikke så forfærdelig meget damage igennem Flanko. Netop fordi han kun har det her Q. Så ender han så med at overleve og kunne lægge nok damage ned til, at det ender med at blive en fight til fordel for Flames. Ej, for flashen her til gengæld. Ja. Jeg havde lige set comboen komme med at komme ind i Echo-skjoldet der, og så blive perma-CC'et, skulle jeg til at sige efterfølgende. Ja, det... Det er første gang, vi har set en blive CC-chain til døde i den her serie. Men altså, ellers, det virker lidt som det her slow grind, der er højst sandsynligt, eller der vil ende ud med, at Serpent Gaming altså bliver nappet i løbet af et eller andet tidspunkt. Det er altså de her 7.000 guld foran, vi har de her 13 minutter inde, hvilket er upattelig meget. Og som vi også sagde før, det er altså de her CS advantages, både i top lane, hvor Flames ligger foran 70 CS, og i mid lane, hvor Rakan stadig ligger foran med 40 CS også, og de her 3 kills, det betyder altså, at han er nær over 2.000 guld foran den her stakkels Hylander, som egentlig bare har haft lidt svært ved at skulle lane. Det er altså samtidig med de her adoration stacks, der kommer ud fra Jensen, så betyder det bare, at det hele bliver... Flashhooken til gengæld, og simpelthen flot til connect. Nej, han får lov til at komme ud! Lige ved næsten til gengæld. Står ingen mand af hesten. Det var meget tæt på, at han fik lov til at forlade det show der, Rango. Ja, det var... det var lige et ult, der var lige ved at redde ham. Ja, det var godt nok tæt på. Så det ikke rigtig noget af nogen som helst. Og Rexon sidder altså bare i den her sololane. Og der er ikke rigtig nogen, der får lov til at komme ud til ham. De kan heller ikke helt med både Grisen og Stille, der runner interference. Super fræk guld der til gengæld, for lige at få blokeret den der damage der på... Ja, på... Ui, bliver taget fanget af hukken efterfølgende samt Season, der fortsætter i mellemtiden. Jeg vidste faktisk ikke, man kunne ulte det der tower for at negate den damage. Det er jo bare static jo, kan man sige. Det er jo... Ja, det er... Jeg skulle lige til at sige, det er Rebo i nødskal, det er bare det i nødskal, hedder det. Ja. Men jeg vidste faktisk ikke, så man lærer noget nyt hver dag. Det gør man. Og igen nu her, du kan se Rexon, han er stadigvæk nede i botlane. Der er ikke rigtig nogen, der får lov til at komme ud til ham, fordi de har travlt med at defende i midlane, som også falder efter de her 5 minutter. Og det er altså 5 towers og 11.000 damage nu her, 5 minutter in-game. Det er en åndssvag lead, som Flames har fået lagt op på. Og igen, det er de her 9 kills, og det går stille og roligt. Der er ikke nogen risky plays. Alt er stort set, som vi selv siger, calm and collected. Så ligesom når du siger det, ikke, og ja, når man ja, snakker om solen, ja. Så skinner den til gengæld. Se ud til, at Kicks får lov til at komme ud, eller hvad? Chase, der kommer i gang her. Destiny'en også er i gang. Man kan sige, at de får lov til at få Kicks, men de bruger rigtig mange ressourcer på at få ham. Ja, men det er altså, det er jo lidt irrelevant. Ej, det er ikke irrelevant. De bruger mange ressourcer på det, men der er ikke rigtig noget at samle op ud over den her Cloudbreak på mappet. Og det ender altså også med, at Kex får det her tower op i topside. Så alle outer turrets er væk. Altså alle sammen er væk, inden der er gået 16 minutter, hvilket er... Jeg kan ikke huske, hvornår det sidste er sket i et game, jeg har siddet og set. Det er meget, meget længe siden. Men det vidner også om de her... Hvad er det? Altså om den klasseforskel, der er mellem de her to hold. Også som vi snakkede om før, som... Altså, Flames er jo også bare et hold for sig selv, lige når det kommer til det her. Ja, men jeg er slet ikke uenig med det. Vi kan jo se det både på deres makroplays, altså deres rotationer, den måde, de placerer deres vision på, og altså deres sieging, og, altså sådan det hele i en helhed. Ja. Så det er jeg slet ikke uenig med dig i, og det virker lidt som om, at Serpent Gaming nu prøver de at få fingrene i KXA en gang til,
og det lykkes for dem, men igen, det koster dem rigtig meget, de bruger rigtig mange ressourcer på det. Man kan sige, at de får lidt retur, men det er småting i forhold til, hvad det er, de rent faktisk ender med at tabe på det. Men lige nu, der kan de ikke rigtig tillade sig at gøre andet, for de kan ikke rigtig advance længere ud. Jeg ved ikke helt, jeg kan ikke helt høre dig, jeg ved ikke, om du kan høre mig, jeg har lige mistet alt mit lyd i min headset, så der går lige en 10 sekunder, inden jeg er der igen. Nej, men det er så i orden. Jamen altså, så kan man sige her, imens det er, at du sidder og leger lidt med den der, så det der foregår nu her på mappet, det er jo som sagt, at vi har fået to dragons over til Copenhagen Flames på nuværende tidspunkt, her en Infernal og en Cloud Dragon, hvilket tværtimod slet ikke er dårligt på nogen måder, tænkelige måder, tværtimod. Baron, der går heller ikke så forfærdeligt længe, små 2,5-3 minutters tid. Hvilket man heller ikke må kæmpe sig af, at det ligner, at de er ved at få sat rigtig godt og grundigt op til her Copenhagen Flames. Rigtig, rigtig fin engage her til gengæld fra den kære Raxxon, og det ser heller ikke ud til, at Imperius får lov til at komme ud af den. Samt ser vi også, at Raxxon får brugt sin ult for at komme tilbage med hans Chrono Break. Hvordan ser det ud for dig, Timo, efterhånden? Jeg kan lige høre dig. Jeg ved ikke, hvorfor den har åbenbart lige skruet ned for alt min lyd i hele computeren. Jeg ved ikke, det er ikke et lyskabel, men det er fedt at vide. Jeg kan lige høre dig, så det er jo godt nok, kan man sige. Nå, men så jeg visker dig bare ind i øret. Det har jeg hørt, det kan man godt lide, eller hvordan? No. Det er jo dejligt. Ja. Og igen, så småt, altså som vi ser for det her, vi rammer lige 18 minutter, og der er altså næsten 13.000 guld til fordel for Copenhagen Flames. Og der kommer faktisk et TP igennem. Nej, det bliver cancelled fra Imperius nu her. Måske også heldigt nok, eftersom på hele holdet fra Copenhagen Flames var lige ved at... Jeg forstod egentlig, at jeg var klar og ventede på ham. Så... Lige risky nok måske, men hvis det er, at de kan få en... hvis det er, at de kan få en... Noget ud af det på den måde, så er det jo... Man kan jo sige, at det er jo lidt ærgerligt et eller andet sted, fordi hvis vi kigger på mappet, hvordan det er, at Copenhagen Flames vælger at extend deres vision på nuværende tidspunkt, altså deres line of sight, så ligger de rigtig meget over i Serpent Gamings Red Side Jungle. Det er sådan en til gengæld spørgsmål, hvorvidt om de får lov til at få Jensen Jun, og i hvert fald Ignite bliver brugt efterfølgende samt Killer Instinct, at de får lov til at få ham ned. Spørgsmålet er, hvorvidt om Stai lige får lov til at komme ud med livet i behold. Øj! Når faktisk lige nøjagtigt at blive kort her. Super lækker CC-control, de får lagt ind her. Sekvens-wise, undskyld. Rigtig, rigtig vildt. Men de er ikke færdige nu. Aaaaaah! Vi får lige hugget tilbage en gang mere. Ej, jeg prøver at få flasher tilbage her. Ellers rigtig corgi, kan man sige, grisen her med sine hooks. For hurtigt pille ribbe ud af de her små portals, der bliver lavet rundt omkring på mappet. Ja. Super lækker hook, en mere der. En mere tilbage i skabet. Til gengæld, og et lækker triple kill til Raxxon. De smider alle der, altså Serpent Gaming, de skal altså have kado for at prøve, fordi de får smidt alle deres resources på at få Jensen og få smidt Stille i stykker. Og det lykkes altså for dem. Men når det er, man er de her 14-15.000 guld bagud, inden der er gået de her 20 minutter, når resten er holdet, og især fordi, at Raxxon er helt klart den, der er stærkest i øjeblikket, han ligger med 11.500 guld, det er over dobbelt så meget som Blankos samlede guld i øjeblikket. Han er åndssvagt langt foran, og når det er ham og Kex, der ligger på 198 CS, nu er han næsten nu over 200, hvor han altså ligger 110 CS over Captain Imperius, så altså det dør man altså af, fordi de kan ikke, der er ikke nogen fra Serpent Gaming, der kan holde til de her to carries på hold, eller på, fra Copenhagen Flames side, så... Ej, men vi er helt enige. Altså, der er ikke rigtig noget at gøre lige nu, når man tænker på det på den måde. Og de har fået established super lækker control i forhold til Vision her. Copenhagen Flames og Baron også bliver startet op. Og det er jo svært for Serpent Gaming nu at begynde at prøve at advance, for der kan jo nemt være en kill brush. Det ved de ikke noget om, og vi ser faktisk Kickslashen får lov til at komme ind sammen. Hooken får lov til at connect efterfølgende. Og Flango, der må gå ned. Så der er heller ikke rigtig nogen muligheder for, som sådan, at få det her smite steal. Og igen her et double kill, der kommer ind til Kex. Det er fuldstændig devastated, eller undskyld, de bliver devastated nu her, Serpent Gaming. Men det er jo fordi, de har så meget kontrol, og som du selv har sagt flere gange, altså deres lead er eminent lige nu. Altså, deres code, jamen, det ser ikke skide godt ud. Men det gør også lidt, at det bliver for Serpent Gaming. Her Killer Instinctet til gengæld, der får lov til at komme ind sammen. Hooket får lov til at connect her. Men det bliver en for en på den måde, kan man vel sige, for Rango. Men det gør det bare svært for Serpent Gaming at få lov til at komme tilbage. Men på den anden side, nu har du sagt det et par gange, jeg kan godt se ideen i, hvorfor det er, de går efter de picks her. Fordi lige nu, der er det, altså, det går kun en vej.
Og hvis, hvis de bliver nødt til at lave de der high risk high reward plays, for de bliver nødt til at få et eller andet på en eller anden måde. For ellers så går gamet kun en vej. Altså selv hvis det er, de får de her penge, det er jo ikke grisen med Hans Fuchs har jo været virkelig, virkelig, virkelig dygtig, eller virkelig, virkelig on point. Og Imperius har altså lige en lille tur tilbage til basen med samtidig stadig med sin aktiverede. Det koster selvfølgelig ikke det ekstra, da han bare så bare vælger at lade være med at aktivere det, eller lade være med at bruge det. Men altså det, ja, det er 22 minutter inden og næsten 20.000 foran, så det her, som ligesom de har haft i tænderne med, eller i tankerne med Imperius på Heimer. Jeg tænker ikke, at de i noget tidspunkt i deres drøm har set, at han er 105 CS bagud på den her, eller over den her stakkels, eller over den her Aatrox, som altså virkelig har givet den gas med at farme, hvor Imperius... Der er en Rakson, der vil lege her. Legendary 903 på nuværende tidspunkt. Ja, og... Det er næsten smertefuldt at se på nu her. Spørgsmålet er, hvorvidt om de får lov til at få fingrene hjem til gengæld. De forsøger i hvert fald på at få fingrene i den kære Jensen Junior, men det koster dem til gengæld Imperius. Og det ser ud til, at de ikke er færdige nu. De vil i hvert fald gerne have fingrene i den kære Hylander, og det får de så sandelig også lov til. Tre mænd er nede nu her. Spørgsmålet er så, hvorvidt om det her det bliver the final push. De ligger stadig igen med Baron Buffen til gengæld. Daisy står, skulle lige til at se, som last man standing og bliver smitet. Og Siege'en der ellers kommer ind, og det første Nexus Tower ender med at gå ned her. Det andet Nexus Tower er også ved at få lov til at se det sidste lys. Eddie håber, at måske kunne få et single pick med, eller et enkelt pick med her fra Nexus'en herinde for Shrine'en. Og vi ender faktisk med, at er lige præcis Jensen Jun, der får lov til at malade livet. Men en Nexus, der ellers stille og roligt ender med at gå ned, og vi får faktisk en 2-0 sejr her til Copenhagen Flames i aften. Ja, og altså vi kan jo ikke sige, at det ikke var... At det hverken har været fortjent, eller det har været en overraskelse. Men jeg synes alligevel, man skal give cadeau til Serpent Gaming, der i hvert fald i første game virkelig gjorde, hvad de kunne, og især også med Flanko nu her. Man kan godt mærke, at de falder lidt fra hinanden på i de sidste game, og det, altså, det kan man heller ikke fortænke dem i. Men jeg synes virkelig, det har faktisk været en fornøjelse at se, at nu ligger de selvfølgelig i bunden af scoreboardet, hvilket nok også betyder, at de skal til at, eller hvilket betyder, at de skal til at spille om relegation nu her, om ikke så lang tid. Det må være i, hvad er det, nu her den 30. september, kan det ikke passe? Jo, det lyder meget rigtigt. Lige præcis, hvor de altså kommer til at spille mod første seedet af CSD, så det er altså lidt af en, det er lidt af en øv at få slået luften ud af sig på den måde, men altså 20.000 guld på 23 minutter, og 10.03 Echo på Rexxon, det har været helt formidabelt at se det her game. Så hvis man er Serpent Gaming fan, jeg tænker, man havde nok godt regnet med, at der ikke var de helt store chancer. Men det betyder altså, at nu man skal til at sidde og følge sit hold i relegations, hvilket altid er en skam i hvert fald. Ej, det er lidt en øve, det vil jeg godt give dig ret i. Ja. Men jeg vil så også sige, at vi snakkede også om det, inden det var, at gamesene startede i aften, at det højst sandsynligt nok ville ende med en 2-0 sejr til Copenhagen Flames, fordi at de spiller-wise er bare på et lidt andet niveau, både som individuelt, men også altså, både på pro- og semi-pro-scene. Mange af dem, de sidder jo med en helt anden erfaring, og du nævnte det jo flere gange igennem både første og andet game, at man godt kan se, at der er en forskel på de individuelle plays, og også hvordan de manøvrerer rundt omkring på mappet, deres macro, deres vision, deres kontrol, og hvornår de vælger at lægge den her kontrol. Men jeg vil så også sige, hvis man ser det, som du siger det ikke med Serpent Gaming her, hvis man ser det med deres øjne, så er det rigtig ærgerligt, at de skal ud i den her kamp om, hvorvidt man kan få lov til at blive i LCD, eller skal rykke ned i CSD'en, er jo selvfølgelig super, super øv, da der jo ikke nogen af os, der har lyst til at være nede i. Men på den anden side, så ser jeg Flames til at være så stærkt et hold, at jeg synes heller ikke, at det er et nederlag, forstå mig ret, at tabe til Copenhagen Flames, fordi de er, altså, de er virkelig, virkelig gode. Ja, de har bevist igen og igen, at de hører til i toppen af scoreboard. Det er det, jeg mener. Præcis, det er nøjagtigt det, jeg mener. Ja. Så på den måde synes jeg egentlig heller ikke, at... Altså, så synes jeg, man skal tage det med oprejst panden til gengæld, for jeg synes faktisk, at Serpent Gaming har gjort det ualmindeligt godt, netop fordi, at de har spillet mod et hold, som har altså en helt anden type erfaring.
Så altså, men på den anden side, så har jeg egentlig heller ikke en mistro til, at de vil rykke ned i Serpent Gaming. Jeg har en tiltro til, om at de får lov til at blive i LCD'en. Ja. Jeg ved ikke, hvad du selv tænker. Nu har jeg personligt ikke fulgt så meget med i CSD, men som udgangspunkt, så vil jeg ikke sige, at Serpent Gaming vil rykke ned. Så tror jeg, de får lov til at blive i LCD. Det tror jeg egentlig, du har ret i. Jeg ved faktisk heller ikke, om der er første sættet nu her i CSD. Nej. Men altså, som det virker også umiddelbart som om, at Serpent Gaming har flyttet sig en god chat nu her over, i hvert fald fra starten. De har selvfølgelig ikke vundet så meget, men det er også nogle svære konkurrenter at være op imod, hvad hedder det, når man tænker på de kampe, de har haft, og især også, altså, der har også været nogle uheldige steder, ikke? Men det er altså Eastern Vikings, kan jeg se, som kommer til at skulle spille mod Serpent Gaming. Og de har altså ikke... Hvad sagde du, de hed? Eastern Vikings? Ja, lige præcis. Og vi har set dem før. Ja, der er jo nogle navne derinde imellem, man kender. Lige to af dem i hvert fald. Lige præcis. Mikma og Fortius. Og Spix og Mikma. Og Fortius også, ja. Mm. Og det er jo ikke nogen, vi ikke har set før. Og det er jo selvfølgelig også... De spiller også rigtig, rigtig godt, for de har kun tabt én eneste kamp. Så det kunne altså godt gå hen og blive noget ud i, at det ender med, at vi ser Serpent Gaming for sidste gang i LCD, i hvert fald i den her sæson af det her split. Også i næste split nu her søndag den 30. Mm-hmm. Men jeg vil så også sige, at jeg føler også personligt, nu sidder jeg lige og kigger på lidt på CSD'en, så også ud fra både fra hvad jeg har hørt, men også hvad jeg sådan lige hurtigt sådan kan sidde og læse mig lidt til, så virker det også som om, at der er meget større variation i CSD'en, kontra LCD. Men jeg vil så sige, hvis det passer, som du siger, ikke, at de ender med at spille mod Eastern Vikings, så er der jo i hvert fald tre af de navne der, jeg kender, som går igen. Eastern Wizards, undskyld. Ja, var det ikke også det, jeg sagde? Nej, det er jo, jeg tror, vi begge to har sagt Vikings. Nå, undskyld. Ja, ja. Sådan er det. Ja. Så folk, de ved, hvad vi mener, ja, så må de da være med at... Og jeg går næsten stærkt ud fra, at det må være ekstra hensyder til, da du selv nævner Mikma og Fortius og Spike. Ja, lige præcis. Så man kan sige, det matchup i sig selv er måske ikke utænkt, at det godt kunne... Og den er faktisk svær, fordi jeg har ikke set de tre drenge spille i meget lang tid, så jeg ved ikke, hvordan de står til sådan på scoreboardet på den måde. Men umiddelbart, så vil jeg stadigvæk holde på, at jeg fortsætter med at sige Serpent Gaming bibeholder deres plads i LCD som udgangspunkt. Ja. Jeg tænker, hvis vi lige kigger tilbage på i aften, hvad tænker du så med hensyn til MVP? Uha. Det er så utraditionelt at give den til losing team, for jeg vil faktisk gerne give den til Flanko, selvom hans Ivern ikke var super super wild, men jeg vil faktisk gerne give den til ham, fordi for det første så er han på et off-roll, og for det andet så viser han bare, at han er meget fleksibel, specielt i hans første game, netop fordi han for det første kom på en off-roll, og at de havde en stand-in, som jeg egentlig synes, han formoder at spille rigtig godt over, eller rundt om også, i forhold til at skabe lead derop. Men hvis vi skal følge traditionen, skulle jeg lige til at sige, og gå efter winning team, så tror jeg, jeg vil give den til Raxon. Både fordi han har et outstanding andet game her, men også hans første game, hvilket han til at have rigtig, rigtig god kontrol. Og også i det andet game, vi ser her, også specielt meget, er det ham, der står for utrolig meget sieging rundt omkring, både i forhold til mid- og botlane efterfølgende. Så. Ja, altså masser af split push i ham, ja. Og det, er jo, det ser vi i hvert fald også ofte, altså det er jo ofte, når vi ser den her Ekko, så også i hænderne på selvfølgelig på Frank, eller på Disney, så altså, de spiller nogle solide Ekko, de her to midlanders, og det kan man ikke tage fra dem, og jeg er også enig i, at den burde gå til Rexon, også især baseret på andet game, hvor hans første game var også godt, men hans andet game var virkelig også solid. Han lå inde med dobbelt, vi kan jo se endgame screenen, i hvert fald hvis du sidder herinde nu, når vi stikker goalwise, der gamet endet, der ligger han altså med 14.000 oprundet 300, over hvis vi tager Hylander som et eksempel, ligger på 8.100. Ja. Så altså det lead han har fået skabt sig, det er bare jo fuldstændig abnormt. Ja, det er det. Det har været helt voldsomt, men ja. Har du mere sådan ellers på falderæbet, tænker jeg? Nej, det har jeg egentlig ikke personligt selv. Jeg synes egentlig, at det var to rigtig, rigtig gode games. Og det blev egentlig lidt som predicted, kan man sige. Men jeg vil også sige på falderæbet her, at jeg synes, at Serpent Gaming også skal tage det med oprejspanden, fordi at Flames netop er så stærkt et hold, som de nu engang er. Ja.
Og ikke mindst huske på også, at altså, de havde stand-ins, og de havde faktisk to mand, som var flyttet på to forskellige. Så vidt jeg kunne se på line-uppet, så Imperius var vist jungler stand-in på det reelle jungle-spot, hvor Flanco så normalt ville stå på sin top-line, som jeg snakker med draften. Så man kan sige, i teorien, ud fra hvad papirerne siger i hvert fald, så er det to mand, der sidder på off-rolls. Ja. Så på den måde, der synes jeg rent faktisk, at de har gjort det pisse, pisse godt, Serpent Gaming, taget alt i betragtning. Enig. Det har været en fornøjelse at se dem i aften i hvert fald. Ja, det synes jeg. Jeg synes, det har været en god League of Legends, selvom at det har virket relativt one-sided, men igen, Kumang Flames er bare lidt i en liga for sig selv, i hvert fald i forhold til aftenskamp. Så på den måde, så synes jeg faktisk, det har været super god League of Legends. Ja. Men ellers, Timo, har du selv noget, inden vi slukker ned for det hele for jer? Nej. Det har været en fornøjelse at kaste med dig, som altid, og det har tak til alle jer, der har set med i hvert fald. Ja. Selvom ingen af jer har kommenteret mit Snoopy-slips. Jeg synes, det er flot Snoopy-slips, du har. Tak! Jeg er også meget stolt af, faktisk. Første gang, hvor jeg ikke har haft den bedste slip på, så tænkte jeg, så er der nogen, der må skrive et eller andet. Det var der ikke nogen, der gjorde. Så gør jeg bare. Så græder jeg mig bare i søvn igen i aften. Det er jo vant til. Nå, jamen ved du hvem, så lad det være det sidste ord for i aften. Timus og hans Snoopy slips, der græder til han skal sove. Og så tak til alle andre, som har set med. Det har været fantastisk. Og tak til folket bagved. Og tak til dig, Timo. Og så ses vi igen i morgen aften til endnu mere League of Legends. Ha' det rigtig godt.